Det har været en uge med en klang af noget historisk, her tænker jeg på vores naboer i Sverige og Finland. Men det har selvfølgelig også været en uge, som altid, med noget af det alvorlige og en del af det muntre. Velkommen til i ugens løb og til min gæst. Henrik Kvartrup, her til i ugens løb, og billedet, vi lige så af dig, sluttede med ordene chefredaktør på Ekstrabladet. Det er du ikke mere. Nej, det er jeg ikke mere. Det har jeg ikke været siden 4. april, hvor jeg blev, for nu at sige det på godt dansk, fyret. Ved du hvorfor? Ja, jeg har fået en slags forklaring på det, og den har jeg så taget til efterretning. Altså, Så det er jo det, der er... Og vil du gerne have forklaringen? Jeg kunne, hvis du ville af med den. Jamen, jeg tror, at de synes, at jeg skulle videre i teksten, fordi at jeg ikke drev ledelse på den måde, de gerne ville have, der skulle drives ledelse. Og til det er der at sige, at det er jo altid en, i det her tilfælde, direktion og bestyrelses ultimative ret at beslutte det. Jeg synes til gengæld, de fik, hvad jeg havde lovet, de ville få. Men det vil jeg slet ikke taske langhalm på. Det, jeg glæder mig over, er, at jeg efterlod et Ekstrablad, der på mange måder har det bedre, end det, jeg overtog journalistisk i hvert fald. Tænk ikke, laver du podcast? Ja. Hvad er det? Jamen, jeg laver en gang om ugen en podcast for i øvrigt Ekstrablad, som jeg stadig er gode venner med. Der hedder Q&K, altså en mediepodcast om, hvad der er sket. I stil med det, du har haft tidligere på BT, måske? Ja, på BT og inden da på MediaWatch, og endnu tidligere på det gamle 24/7. Mm. Så det laver jeg, og så er jeg jo politisk kommentator for dem, der gider høre på, hvad jeg mener om det, og det siger Ekstrabladet, det gør de i betydelig omfang, så jeg skal kommentere politik der, så må vi se, hvad der sker. Altså, jeg kan ikke længere kalde mig chefredaktør, men jeg kan i hvert fald blive ved med at kalde mig det, jeg har kaldt mig, siden jeg i tidernes morgen blev færdig på Danmarks Journalisterskole, nemlig journalist. Det er du, og du har politiske indsigter, og det er godt på en dag som denne her på i ugens løb, hvor vi faktisk har en del med politisk indhold, Henrik. Det bliver i øvrigt en udsendelse, hvor vi også konstaterer, at personen eller figuren, kultfiguren, Sidney Lee, ikke er her mere. Han døde i mandag, så det gav rigtig mange reaktioner. Så som sagt, lige før, Sverige og Finland har ansøgt om medlemskab i NATO. Det er lidt historisk, men hvad betyder det? Claus Hjort Frederiksen, venstremanden og tidligere forsvarsminister Claus Hjort Frederiksen, skal ikke få retten for udlevering af statshemmeligheder. I hvert fald ikke lige nu, men måske skal han senere. Og så skal vi snakke om paracetamol, hovedpinepiller, panodiler og sådan noget. Der flere og flere unge tager den i håndfulde. De tager mange, når de har ondt i livet. Alt dette kan man kommentere på det telefonnummer, der dukker op her ved over Henriks pande. Et sms-nummer. Og skriv endelig ind om emnerne, jeg vil så meget, jeg overhovedet magter med mine fattige evner. Tag det ind i snakken mellem Henrik og mig. Hjertelig velkommen til i ugens løb her den 22. maj. Henrik, vi har en tradition for i denne udsendelse at lige holde øje med, hvad der er sket på politifronten i de 8 dage, der er gået. Vi har døgnrapporterne for politiet. Det kommer lidt senere. Men vi skal lige have en appetizer her, og det er der en anledning til. Fra politirapporten skal vi til Nordjylland, til Hørby. Hørby ved Sæby, Frederikshavn deroppe, tørstige indbrudstyve. På Magnoliavej i Hørby er en hængelås blevet fjernet fra et skur. Her er der stjålet 9 kasser øl, 11 kasser sodavand, 3 kasser mokai og 36 flasker vin. Ja, nu kan man selvfølgelig, Henrik, overveje, hvordan vidste tyvene lige, at der var alt det sprudt lige det skur der. Ja. Men man kender hinanden i Hørby. Så, men det vil nævne det for, er, at det er formentlig en god idé. Det er dit gamle pastorat, er det ikke det der? Jo, jeg er deroppe fra. Ja. Jo, jeg kom meget i Hørby. Der drak jeg også en del bajer, vil jeg sige. Du købte den dog selv? Jeg købte dem selv, og ham har sikkert også købt dem selv. Han har været en tur over grænsen, han har været i Flækgård med trailer, og så har han kommet hjem og lukket det ind, og så har der været 20 på spil. Men de er kloge, de 20 der, fordi jeg samtidig i ugens løb støttede på en nyhed om et ny mangel i vores fremherskende krise. Den mangel ser sådan her ud. Bryggerier advarer, vi kommer til at mangle ølflasker til sommer.
Indtil videre er det kun i Tyskland, Holger Eichele hedder formanden for den tyske bryggeriforening, Henrik, siger, de bryggerier, der ikke har lange kontrakter med glaspusterne, de betaler nu 80% mere for en flaske. Og det ender med, at bajere kommer til at koste 30% mere hen over sommeren. Det kommer også til at ramme Danmark garanteret. Jeg ved det ikke nu. Carlsberg er over til plastik i nogen grad. Ja. Men vi ser ind i en sommer med 30% dyre øl nogen steder. En mærkelig krise, vi har. Ja, altså jeg så lige i går, at nu kan man købe smør til næsten 50 kroner pakken i supermarkedet. Ja. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og jeg tror faktisk, at de her prisstigninger, som jo er så markant, at det er noget, der gør indtryk på danskerne, og dermed kommer det også til, hvis jeg lige må tage min politiske analytikerhat på, jeg tror også, det kommer til at få en betydning i den der valgkamp, der ligger lige om hjørnet, fordi hvad der optager danskere, det er også noget, der per definition tvinger politikerne til at være fokuseret på det samme. Ja, og som amerikanske politikere altid har sagt, hvis man skal vinde et valg, hvad er det vigtigste? Economy stupid. Yes. Altså, det er pengene. Det er det, og der føler folk altså, at de har fået færre penge mellem hænderne, og det gælder så både, hvad øl koster, og smør, og brød, og energi. Alt muligt. Energi, og ja, altså, og det der er jo den djævelske logik for politikerne er, at hvis man går ind og ligesom siger, okay, så vil vi godt give en håndtrækning i forhold til penge, så I alligevel har lidt mere at købe for, så er det jo bare som at hælde benzin på bålet, fordi det fremmer jo den der inflation, der dybest set er grunden til, at tingene bliver dyre, så den er svær. For nogle af dem, der har det udmærket, de fleste af os klarer jo dagen og vejen. For dem, der har mindst, er det her et mega stort problem. Kæmpe problem. Fordi for eksempel energien gør ikke forskel på, om du er fattig eller rig. Du skal bare betale elregningen. Ja. Men for os andre går det jo nogenlunde. Jeg har faktisk tænkt på, om kan det her ende med, at vi kommer til at leve lidt sundere? Altså, kører vi mindre spiritus? Spiser vi mindre fedtholdt i morgenbrød? Kommer vi sådan på en eller anden måde til at leve lidt mere nøjsomt? Er vi lidt uden for at være ekspert i her, men jeg synes dog at have læst, at det faktisk er dyrest at leve sundt. Det billigste, det er jo at leve junkfood-agtigt. Så umiddelbart, uden at jeg sådan har tænkt nærmere igennem, så tror jeg faktisk, det forholder sig modsat, Jens. God pointe. Sådan har jeg ikke set det. Det er faktisk en meget god pointe. Henrik, denne søndags morgenaviser ligger foran os, og jeg falder over. Tag noget af det fedtholdige der, eller? Du må spise alt det, du vil. Og jeg skal bare ikke være skyld i din diabetes 2. Nej, men der skal mere til, tror jeg. Så jeg tager lige sådan en croissant, hvis jeg må. Jeg har bare taget et af dagbladene her, det er så Politikken, der fortæller, at man i går jo på Christiansborg eller omkring kulturministeren blev enige om det, der hedder et medieforlig. Og et medieforlig, ja, det er de penge, som staten bruger på medier. Både de medier, staten selv ejer, det er Danmarks Radio og TV2-systemet, og også dem, som andre ejer. Hvad betyder det? Det betyder ifølge bladet her et smalt politisk forlig, og det er fordi alle de blå partier har ikke ville være med. Så det er regeringen, støttepartierne og så vist også Kristendemokraterne, tror jeg nok, der har lavet et medieforlig. Som snart er et ikke eksisterende parti, ikke altså? Ja, altså, men det ser sådan her ud. Her står i gult kulturministeren omgivet af de partier, som har været med hende på et smalt forlig, som punkt 1 giver flere penge til Danmarks Radio. Ikke rigtig nogen til TV2, så omfordeler det nogle penge til dagbladet rundt omkring. Og så får streamingtjenesterne, altså Netflix, alle de der streamingtjenester, skal af med 6% af deres omsætning i Danmark til en form for dansk kulturindhold, som andre får de penge. Og derfor er producentforeningen, altså dem, der laver tv-serier, de tror, de klipper sig jo i arm. De tror ikke, det er sådan helt, fordi det er jo, altså, der kommer en lastbil fuld af penge ind til de organisationer. Men det sjove er, det gør man selvfølgelig, fordi man siger, kulturelt må det ikke være således, at de her amerikansk ejede store operatører overdænger os med amerikansk kultur, mens vi har svært ved at finansiere dansk kultur. Derfor skal de have en strafskat til det. Men det er sjovt, at Netflix faktisk jo allerede er i gang med at lave danske serier. De har også lige lavet deres første danske film, meget bekendt. Så Netflix producerer faktisk dansk fjernsyn, dansk fiktion. Det er meget positivt for det første. For det andet, masser af penge til Danmarks Radio, ingenting til TV2. Der er en, der siger her i politikken. Fik du sagt, at det nye 24-7, altså det der tidligere hed Loud, skal lukkes? Godt husket. 24-7 er endelig død. Mm.
Altså det nye 24-7, det nye 24-7, som jo ikke er forvekslet med det gamle 24-7. Nej, det gamle 24-7 er helt væk. Ja. Så opstod der nyt 24-7 i halen på, skal vi sige, fiaskoen, der ikke lykkedes, som hed hvad? Jamen, der skete jo det, at 24-7 blev lukket af politikerne, det gamle 24-7, ja. Så overtog det, der hedder Radio 4. Radio 4 overtog. Og de har jo stadig en sendetilladelse på at køre sådan noget rimelig meget under radaren. Men så er Radio Loud. Ja, fordi så sagde man, men det var det, nu må vi så give nogle penge til noget, der er lidt eksperimenterende. Så valgte man så at udbyde en DAB-kanal. En DAB-kanal. Som så alle kunne søge, og det gjorde så også de gamle 24-7-folk, men fuldstændig uventet, så var det nogen, der hed Radio Loud, som fik den der, og de var, altså nu skal jeg passe på, at jeg ikke bliver for uventet, men det viste sig at være nogle totale klamhuggere, og som ikke kunne lave noget, som nogen som helst gad lytte til, og den station blev så overtaget af Berlingske, der så annekterede det gamle navn. 24-7-navn. Men nu er det helt slut. Nu slutter det fra, i hvert fald fra 24. Men, som jeg sagde, Danmarks Radio, som jo blev udsat for den tidligere borgerlige regerings nedskæringer, får nu penge af en socialdemokratisk ledet regering. Hvad der får en mediekommentator Jakob Mollerup til at sige, det er altså ekstremt giftigt, når institutioner som for eksempel Danmarks Radio har en interesse i, hvilken regering der kommer. Har han ret i det? Det er jo fuldstændig gennemført idruelig analyse, han anlægger der, fordi Danmarks Radio, hvis Danmarks Radio isoleret set er optaget af at få flest mulige statspenge, ja, så skal de satse på en rød regering frem for en blå regering. Sådan det. Så ja, det er rigtigt. Og det er jo det samme som at sige, at man... Men har du følt, at Danmarks Radio så repræsenterer sådan et eller andet radikalt socialdemokratisk livssyn? Nej, jeg vil ikke melde mig ind på det hold, der siger, at Danmarks Radio er nogle røde og lejesven. Det vil ikke. Der var også en periode, hvor Danmarks Radio var ekstremt bange for at genere Dansk Folkeparti. Det var Dansk Folkeparti, der havde fat i den lange ende. Men det, som jeg synes er det interessante, er, at Danmarks Radio helt tydeligt er rædselsslagende for at genere politikere. Mm. Og det er, hænger jo sammen med, at det er de selv samme politikere, der har Danmarks Radios eksistens i deres hule hånd. Ja. Og det synes jeg dybest set er usundt. Ja, for nu er det ikke engang licens mere. Nu er det blevet trukket over skatten. Ja. Godt. Når vi så snakker om medier, og der er mange gode historier øvrigt i dagens aviser, men vi når ikke mere på dagbladssiden lige nu, så er der kommet en medienyhed. Altså, som nu hører vi, at Henrik her laver en podcast. Det er der rigtig mange mennesker, der gør. Så kom der i ugens løb i fredag i forgårs en ny podcast med selveste statsministeren Henrik. Og det fik jo en lidt blandet modtagelse, som man kan se på et opslag her, vi har. Hold nu kæft, for er det jammerligt. Twitter-segmentet håner Mette Frederiksen. Den nye podcast Statsministeren spørger bliver kritiseret hårdt af mediefolk, men hun er måske smart nok, står der så også, for Mette Frederiksen står tilbage med et virkelig magtfuldt kort på hånden, lyder analysen fra eksperter. Hvad er det, hun gør, Henrik? Jamen, hun er smart. Hun er smart. Altså, jeg mener, den her nye podcast, hun har lavet her... Det er en samtale, hun har. Ja, men det er sådan et stunt også. Det er en måde at gøre sig lækker på i forhold til et særligt segment. Makralmaden, den nok så berømte makralmad, var et forsøg på at indynde sig hos sådan de mere jævne vælgere. Det her er et forsøg på at indynde sig hos de storbyvælgere, som Socialdemokraterne har haft det lidt svært med. Det er sådan et postulat om, at nu vil statsministeren gerne føre den dybe demokratiske samtale, og så leger vi det. Men det er altså den samme statsminister, Jens, som er meget utilbøjelig til at svare på kritiske spørgsmål, når hun bliver stillet sådan nogen, som meget nødigt stiller op til kritiske interviews. Hun kan nu rive en time ud af kalenderen, hvor det er hende, der er udspørgeren, og der så sidder en eller anden i det her podcaststudie, som så kaster glans over statsministeren. Og igen, statsministeren må lave alle de podcasts, hun vil. Jeg synes bare, man skal holde fast i, hvad det er, nemlig et forsøg på fra regeringens leder at kaste et positivt lys ned over sig selv. Og det, jeg så undrer mig over, er, at der er nogle af vores kolleger, journalister, der vil spille med i det der. Ja, fordi hendes første gæst er chefredaktøren på Information, Rune Lykkeberg. Ja, altså, og Rune Lykkeberg er jo super skarp og siger alle mulige kloge ting, men og netop fordi Rune Lykkeberg er så skarp, så kan jeg ikke forestille mig andet, end han har gentænkt, at han nu sidder der og er med til at legitimere statsministerens projekt og kaste denne her glans over Mette Frederiksen. Men I kan se, at journalister i al almindelighed, trods Ekstrabladets nye chefredaktør, din efterfølger,
har skrevet spørge med det her på bagsiden af dagens Ekstrabladet, og er pissesur over det. Men spørgsmålet er, er det uanstændigt, at politikere har forstået, at politik ikke kun handler om lovgivning, det handler om kommunikation? Nej, det er der ikke. Eller er det bare os, der er tøsefornærmet over, at de blev mere professionelle? Jo, vi skal ikke være fornærmet over, at hun laver podcast. Jo, du er fornærmet over det. Nej, det jeg er fornærmet over, hvis jeg endelig skulle være en lille smule fornærmet, det er fraværet af det, som jeg synes, man godt kan forvente, at en statsminister gør, stille sig op til fransk vaskestrygning og de kritiske spørgsmål. Mm, mm. Og det, jeg synes, man kan notere sig i særklassen med den her regering, det er, at det er sådan en meget velkoreograferet forestilling, det hele. Det er et forsøg på at tage sig rigtigt ud i forhold til en hel masse forskellige målgrupper. Igen, man kan ikke bebrejde politikere, at de gerne vil gøre sig til og gøre sig lækre og gøre sig interessante i forhold til vælgerne. Men jeg synes også, det er vigtigt, at man så kalder en spade for en spade. Og det, Mette Frederiksen har lavet her... Det er ikke publicisme. Det er ikke et forsøg på at vilde den demokratiske samtale. Det er et forsøg på, og det er helt fair, at Mette Frederiksen gerne vil sælges Mette Frederiksen til et særligt udvalgt publikum, i det her tilfælde, de lidt mere intellektuelle. Og det er i den sammenhæng, jeg godt kan undre mig over, hun så kan indforskrive mediefolk til at medvirke i det stunt. Hvad jeg tror, hun siger til os, hvis vi ringer til hende og skælder hende ud? Hun siger, Henrik, lev med det. Ja, og igen, det skal vi da også leve med det, men vi skal da bare fortælle, hvad det er, der sker her. Ja. Og når du nu spørger mig, Jens, hvad er det, der foregår, så siger jeg bare, det er ikke publicisme. Det er ikke statsministeren ud fra et renfærdigt hjerte, gerne vil den demokratiske samtale. Det er gennemskuelige samfund og alt det her. Nej, det er Mette Frederiksen, der gerne vil gøre Mette Frederiksen lækker i forhold til en vælgergruppe. Og fred være med det, men skal vi ikke kalde en spade for en spade? Det gør vi så. Nu runder vi den der af at forsøge at leve med, at Mette Frederiksen nu går ind på vores jagtmarker. Men det er hun jo ikke enig om at gøre inden for politik. Vi skal videre. Og Henrik, vi gør det, at vi som regel her om søndagen, hvis vi kan finde en god anledning, ringer til noget, der sker lige nu. Ja. Og... Så har vi fundet ud af, at i Roskilde, og det skulle være lige nu, og de næste par timer, der er der en ukrainsk dag, og jeg tror, jeg måske har Jesper Fabricius med på en videotelefon. Ja, hej Jens. Hej Jesper, er du der? Ja, kan du høre mig? Ja, jeg kan kun høre dig, og det ser ud til, at vi ikke kan få billedet igennem. Men vi lever med stemmen. Den er også fin, Jesper Fabricius. Ukrainsk dag i Roskilde. Hvad er det for noget? Jamen i dag, der prøver vi at sætte lidt fokus på den ukrainske kultur og deres vishivanka, som er et nationalt tøj, broderet tøj. Ja, vishivanka, er det tøj, du sidder i? Ja, hvis du kan se mig nu, så ja, det er det kan, ja. En trøje det kan, her ja. På, ja. Ja. Fortæl mig, mig om det. Jamen, det er jo simpelthen noget, man broderer, og det er fra hver region i Ukraine, har de deres eget mønster og deres egen mening med det her. Så der findes i mange forskellige varianter, hvis I kan se her bag mig, der hænger både en t-shirt og lidt til borddekorationer. Så der er alt, hvad man kunne være hjertet begærer. Og hvad er meningen med det, Jesper, med jeres arrangement? Jamen, vores arrangement er jo selvfølgelig at sætte fokus på Ukraine og krigen i Ukraine, og især af Ukraines kultur og frihed er som nation er hårdt ramt i øjeblikket over angreb. Mm-hmm. Og så vil vi gerne samle nogle penge ind til humanitære formål her, både her i Danmark og i Ukraine. Jesper, jeg sidder her i øvrigt sammen med Henrik Kvartrup, og jeg sidder og tænker på Henrik. Pludselig er der en ukrainsk klub i Roskilde. Den var der ikke for 14 dage siden. Altså, I hvert fald er det gået hen over min opmærksomhed, hvis der har været sådan en. Men det er kulturelt spændende, at vi har fået 25.000 ukrainere, som familien skal blive her igennem længere tid. Og så laver de klubber. Og nu sidder Jesper der. Og det gør du vel, fordi Jesper, du har engageret dig i at hjælpe ukrainere her i landet. Ja, man kan sige, altså vores klub har eksisteret siden september 2019, så vi er en førkrigsklub, kan man sige, og vi har som formål for at skabe en, hvad kan man sige, et sted, hvor ukrainere kan komme hen og få hjælp til integrationen og samtidig have en kontakt til deres egen kultur og for deres børn og få lidt modersmålundervisning, så nogle basisfærdigheder og lære noget om ukrainsk kultur. Hvorfor er du engageret i det ved at have været det siden september 19? Det var jo lang tid før krigen.
Ja, altså i hvert fald den. Da Ukraine tænker nok, at krigen startede i 2014-15 med annekteringen af Krim. Uh-huh. Ja, jeg er gift med ukrainer og har selv boet i Ukraine og er selvfølgelig derfor lidt ekstra engageret, men også for at sætte fokus på de rette ting. Når du nu er gift med en ukrainer og kender til landet, hvad kan du så, hvis vi to sad og fik en øl ude i byen, hvad kan du fortælle mig om ukrainer og Ukraine, som du tror, at vi danskere ikke ved så meget om? Jamen, jeg oplever et land fra i de 6 år, jeg boede, og der skiftede meget for at være, hvad kan man sige, det som, hvad kan man sige, et østeuropæisk land til et mere og mere moderne land, der flyttede sig markant mod Europa i årene omkring 2014-2015, og i særdeleshed efter, at ekspræsident Janukovic flygtede og efterlod magten til Poroshenko, hvis jeg husker rigtigt. Altså et land, der gerne vil Europa, et land, der gerne vil være moderne, et land, der gerne vil være sig selv. Mm-hmm. Så det billede, som Putin i Moskva forsøger at skabe, nemlig at ukrainer er et russisk broderfolk, der er bare blevet forledt af en nazistisk regering i Kiev, der forsøger at trække landet væk fra den store moder i Moskva, det er ikke det rigtige billede. Du har oplevet Ukraine, der er vestvendt. Ja, det er mit klare indtryk, at det, altså, det vil gerne være sig selv, og det strider jo øjensynligt imod, hvad her Putin har tænkt sig. Hvad skal dagen gå med, Jesper? Jamen, det skal jo gerne være lidt sjov, og vi har et band mod solen på, der spiller nogle sange, som de selv har skrevet, og nogle, de har lavet sammen med ukrainske flygtninge. Så det bliver både på dansk, engelsk og ukrainsk. Så har vi en special guest fra Ukraine, Svetlana Nokonorova, som rejser i Europa tønd for at samle støtte, og hun spiller ukrainsk folkemusik på ukrainske folkeinstrumenter. Og så har vores egen klub, byder vi ind med nogle af vores børn, vil lave noget dans, ukrainske dans, hvor man også selv kan få lov at deltage. Og så har vi selvfølgelig salg af Visavanka, skjorter, tøj og så videre. Og man kan se en film oppe i den gamle byrådssal her i Roskilde på Stændertorvet, hvor man kan lære mere om Visavankans historie. Da du mødte din kone, talte du da ukrainsk allerede? Nej, det kan jeg ikke prale. Hvordan talte I så sammen? Ja, det var engelsk. Det var engelsk, og det gik. Det var godt. Ja. Jeg blev bare lige nysgerrig på, om sprog var til at lære. Ja. Det Jesper, er til at lære, men det kræver en indsats. Ja, det gør det formentlig. Rigtig godt. Held og lykke med dagen hos jer i den ukrainske klub i Roskilde, hvor I forsøger at sætte fokus på den ukrainske skæbne, som jeg forstår dig, og viser ting frem som farverige, smukke ting, tror jeg, sådan folkedragskarakteren fra forskellige steder i Ukraine. God dag til jer. Tak i lige måde, og slava Ukraine. Så vidt Ukraine. Vi skal til en begivenhed i Danmark her, som tonede frem. Hen på mandagen, Ekstrabladets hjemmeside blev lagt ned. Så mange klik var der. For i mandags døde Sidney Hassel Hansen. Bedre kendt, eller nærmest kun kendt, som Sidney Lee. Sådan her ser det ud på skærmen. Sidney Lee er død, stod der, og reaktionerne væltede ind. Altså, man skulle tro, det var salgsmanden, der var død, Henrik. Der kom masser af kommentarer på skærmen. Lad os få et indtryk af, sådan, hvordan det væltede ind, og kommentarerne blev ved. Vi har samlet noget af det her, som kommer på skærmen lige nu, og som vel antyder, at sådan der, ikke? Altså, det blev ved, Henrik. Det blev ved og ved og ved, og jeres hjemmeside blev lagt ned. Og så alene reaktionen viser, at Sidney Lee var en mand eller en figur, der har efterladt sig noget. Hvad er han så? Han er vel kongen i reality. En mand, der vel i nullerne især, måske lidt senere, begyndte at slå igennem i masser og masser og masser af tv-shows i reality-genren især. Men vi to er vel for gamle til at fulgte med i det? Ja, altså, jeg har godt vidst, at der var en Sidney Lee-figur. Hænger så måske også sammen med, at jeg har haft min gang på Se og Hør, hvor jeg har været redaktør, hvor man kunne den slags. Ikke? Men det, som slår mig, især i forbindelse med Sidney Lees tragiske død, er, at han jo skulle vise sig at være større i døden end i livet. Og jeg synes på en eller anden måde, at det er jo karakteristisk,
at der er nogle mennesker, som vi elsker at have, som vi latterliggør, og som vi holder ud i strakt arm, mens de lever. Mm. Og når de så ikke længere er iblandt os, så står alle dem, der også har været med til at... Men er det ikke kun også Carl Smart og fra medieverdenen, der har holdt ham ud i strakt arm? Fordi jo. Det er jo måske ligesom... Jo, det er det, Jens. Ja. Men det er de samme, der har holdt ham ud i strakt arm, der nu... Omfavner ham. Omfavner ham. Og, ja. Og der synes jeg, Anne-Sophie Hermansen, havde, der nu skriver på Weekendavisen, havde en meget tankevækkende kommentar i ugen. Skulle vi måske fremtidig overveje at lade nogle af de søde ting, vi siger om dem, der ikke længere er her, huske at fortælle dem det, mens de stadig lever? Og jeg mindes, jeg ved, kan du huske Mads Holger? Ja. Da han døde. Ja. Det var det samme. Altså, de stod nærmest alle sammen med lighter og, ja, og mindedes det fantastiske menneske. Men det kan Mads Holger levede. Der elskede alle og havde Mads Holger. Ja. Og det er sådan en lidt underlig effekt, denne her, hvordan sådan også eliten, de intellektuelle, gerne vil, og nu siger jeg noget, der er lidt hårdt, sådan gasser sig lidt i, at nu er folk her ikke længere, men de samme mennesker, synes jeg, glemmer at være, lad det præge deres tilgang til personen, når den stadig er. Men ved du hvad, det hænger også sammen med, at vi, der har siddet i den her fede medieverden i mange år, vi er så har hovedet op i så meget hovedet op i egen røv, at når der så kommer nogen og bemægtiger sig en del af medieverdenen på en meget mere profan og ligefrem måde, ja, end vi gør, ja, og vi højtidligt gør jo alt, hvad vi gør i medierne, det er jo så fint, så kommer en mand med bandana og selvbruner, ja, og vægttræning, ja, og spiller bevidst dum, og så kalder vi ham skodkendt. Han var ikke skodkendt. Han var faktisk en underholdningsfigur, der blev brugt til noget. Og jeg tror, sin lige var mere kendt end mange af dem, der sidder og kloger sig ude på TV2. Det er nok rigtigt. Vi har billeder af Sidney Lee, som... der er masser af billeder på nettet, men billeder af Sidney Lee som en yngre person. Jeg tror, vi måske har vi billedet lige før. Lad os lige prøve at se det igen, da han begyndte at bryde igennem. Her den unge Sidney Lee. Bandanaen er der, Henrik. Selvbruneren er der også. Han beskrives af dem, der kendte til ham som et meget, meget venligt menneske. Og spørgsmålet er så, hvem var han så i grunden? For det, der fascinerer mig, det er, han hedder jo, eller var født som Sidney Hassel Hansen. Og kaldte sig så Sidney Lee på et tidspunkt. Og den figur, den fastholdt han. At han var også Sidney Lee, når han bare var ude i brusen, ja, og købte to bajer og en ost. Så var det også Sidney Lee, der gik rundt der. Jeg tror også, han var Sidney Lee, når han sad derhjemme. Det er fascinerende. Man skaber en kultfigur, og man er den simpelthen. Med på et opkald, tror jeg, vi har René. René Fredensborg, kulturkommentator på Ekstrabladet. Er du der, René? Ja, ja. Det er godt. René, hvis du skal fortælle mig, hvem Sidney Lee var... Hvad er så ordene? Ja. Nu du siger det der med, at man på en måde tager en identitet på, så vil jeg nok sige sådan fake it till you, eller sådan den der amerikanske vending, hvor man ligesom, eller engelske vending, hvor man på en eller anden måde må påtage sig en rolle, og så håber man på det bedste, indtil man ligesom brager igennem. Og det sjove ved sådan en som... Jeg skal nok svare på spørgsmålet, men det er et rigtig svært spørgsmål at forklare, hvem han var. Men det sjove er sådan, som Sidney Lee, når man ser på den popularitet, han så har her, i det man kan kalde kærlighed ved sidste blik, det er så jo, at han er jo nok mere, måske, altså mere et navn end måske jer to, altså for eksempel. Ikke? Altså ja. Det der med, at det er simpelthen gået alle forbi, at der findes en, og jeg vil lige sige underverden, af mennesker, som er store på YouTube, på andre medier end det her almindelige sådan fjernsyn, som vi sidder og kigger nu, sådan noget, hvad kalder man det, flow-tv, ikke? Ja. Men spørgsmålet om, hvem han var, det kan jeg faktisk ikke besvare, fordi det er der ikke rigtig nogen, der kan. På Ekstrabladet har jeg både været med i en podcast, og i øvrigt har vi skrevet adskillige artikler nu om, hvem Sidney Lee Moon var, og det har alle andre medier også, og der er ikke rigtig nogen, der kan nå frem til det. Vi talte med hans venner, vi talte med hans reality-kollegaer og sådan noget, og det, han var jo to personer, altså et menneske, som jeg levede sin rolle så meget ud, at selv nede i Netto, der havde han stadigvæk sin karakter på, sin bandana på. Men selvfølgelig har han også været et andet menneske inde bagved, det er vi jo alle sammen. Vi spiller jo alle sammen roller, kan man sige. Men han var det i en ekstrem grad, som jeg også har gået og tænkt lidt på den her uge, og måske faktisk tog lidt livet af ham. Ikke? Altså det her med, at hele tiden skulle være en rolle, skulle være sit brand, skulle være en karakter og leve af kun det, du har. Altså, det kunne så være at se sjov ud, eller spille dum, eller game, eller... Altså, hvad var det egentlig, han kunne? Det ved jeg ikke, men måske
kunne han det, at han i det mindste turde at drømme om, hvem, altså, eller kan man sige, turde at leve den, han drømte om at være. Altså, simpelthen turde at være den, man er. Og det synes jeg er interessant, fordi det plejer, Ja, altså jeg tror, at du rammer meget spot. Jeg har ikke tænkt på det på den måde, det er, at han turde at realisere en figur, Henrik, som forlængede ham selv. Fordi han siger selv, at han, jeg kender jo selv, at han var ude og sige dumme ting. Han har blandt andet påstået, at jorden er flad og sådan noget der. Og der siger han så, altså Sidney Hassel ved godt, at jorden ikke er flad. Men Sidney Lee ved det ikke. Så jeg er en figur, som er 70% Sidney Hassel og 30% Sidney Lee. Men han er heller ikke skjult på, at de to ting godt kunne mixes på en måde, så han ikke engang selv var klar over, hvornår det var Lee og hvornår det var Hassel. Og det er jo lidt interessant, René Fredensborg, at det er ligesom, hvis man forestiller sig, at Sean Connery, efter at have lavet sin første James Bond-film, holdt op med at være Sean Connery, og bare var James Bond, også når han var i brusen. Ja, men det er jo det, og det tror jeg faktisk er sådan en ny medieverden, der på en måde har, altså man er jo ligesom altid online, man kan altid blive filmet, man kan altid lige pludselig være med i en video, der bliver lagt på YouTube, og der ved jeg ikke, Sidney Lee har jo på en måde besluttet sig for, at så var han, som han var, han beholdt tøjet på, selvom han jo også, altså han døde meget ung, 43 år, men man kan også se, at han lagde sig ud, han lignede ikke den, han var engang, det var et hårdt liv, men der var et eller andet, der var en af hans venner, der sagde noget meget interessant, han sagde, at Sidney Lee udlevede ligesom Peter Pan-myten, altså det her med barnet, der nægter at blive voksen. Mm. Synes jeg også var meget interessant sagt, fordi det er jo rigtigt, at man ligesom, du ved, ja, ja, jorden er flad, eller jeg spiller, jeg gamer, jeg spiller computerspil, eller hvad det var, han tænkte. Men han var god til det, ja, han var god til det, men det der med, at man sidder som et barn og spiller computerspil og drikker cola og spiser pizza og interesserer sig måske ikke så meget for verden. Man kan sige, at Sidney Lee var sådan lidt uden for verden i, hvad man sådan normalt vil betragte som, at altså, almen dannelse, at man har manerer og almen viden og sådan noget. Ikke? Altså, og jeg synes egentlig også, hans figur er et oprør mod altså, den gode smag. Mm. Og det kan jeg egentlig enormt godt lide. Og det tror jeg måske, vi skal til at vende os til, at der er nogen, der simpelthen bliver stjerner på ikke at følge reglerne og ture at være sig selv. Og jeg vil bare lige sige, hvis man ser på det nye reality-tv, som kommer, jeg så lige i går aftes et afsnit af det nye Paradise. Det hedder ikke Paradise Hotel mere, det hedder Paradise. Der går det ud på i høj grad at være sig selv. Mm-hmm. Altså ture være den, man er. Det går ud på at samarbejde, i stedet for de sædvanlige intriger, hvor man skal backstabbe hinanden. Så går det nu ud på ligesom at have en positiv fremtoning. Men først og fremmest ture at være sig selv. Det er ligesom det nye mantra blandt de unge, eller hvem der nu ser det der reality. Jeg skulle sådan set også for gammel til at se det. Ikke? Mm. Men det synes jeg bare er interessant, at det der engang, hvor Sidney Lee kom ind på scenen, ligesom blev et freakshow, sådan noget godt, det ikke er mig TV, som man siger, eller gid, det var mig TV, der er jo ligesom de to muligheder. Ikke? Altså at det her med, at man ligesom på en eller anden måde holdt ud i strakt arm, er blevet meget mere sådan omfavnende i sin genre. Altså at genren er ligesom blevet mere sådan bevidst om at tage ansvar for sine egne figurer, og sørge for, at de ikke bare bliver kørt over. Det synes jeg måske, jeg kan ikke sige, at det er Sidney Lee-effekten, men det er måske noget af det, vi kan huske på, nu når vi ser en så trist udgang, så tidligt på noget, der i virkeligheden bare altså var en meget stor reality-stjerne, og så på en måde måske blev lidt glemt her til sidst. Ja, det er meget sjovt point, du har den der med, at han bringer den dårlige smag ind i mediebilledet, fordi det er også lige en klud i hovedet på os, Henrik. Og den fortjener vi måske. Og jeg plejer at sige, at når der går sprækker i noget, for eksempel det perfekte mediebillede, så er der jo en amerikansk kanadisk sanger, der med Leonard Cohen, der engang har sagt, at der, hvor der er en sprække, der kommer der lys ind. Mm. Og det er jo det geniale, vi sprækker. Jeg skal lige vise jer et billede, Henrik og René, som et lidt sløret billede fra TV2, enten var det Godmorgen Danmark eller Godaften Danmark, hvor der står en mand med briller. Lad os lige vise ham der. Ham der står på skærmen. Hvem er det? Det skal jeg sige jer. Det er Sidney Lee, der igen har taget en ny figur. Han påstod i fjernsynet, at Sidney Lee i virkeligheden hedder Michael Brødsgaard, og han optrådte som Michael Brødsgaard for Aalborg, studerende på Aalborg Universitet, og han havde som et ledeligt eksperiment opfundet figuren Sidney Lee. Nu gad han ikke det mere, og nu hedder han bare Michael Brødsgaard igen og ser ud på den der måde. Det er det sjove ved det, det der er Sidney Lee. Jeg falder ned af stolen af grin. Altså, det er så sjovt, at han leger med os. Det gør han nemlig. Ja. Og det er også derfor alle de der forestillinger om, at Sidney Lee kun var jævnt begavet og slet ikke for, altså stop. Ja. Han har været smartere end de fleste. Ja, ja. Men han lever figuren, det er lidt interessant.
Og så sker der også det, René, hold lige ud, René. Jeg skal lige vise et billede mere, for der sker det, at den hedengangne 24/7-kanal beslutter sig for, at Sidney Lee og kosmologen og højfysikforskeren Holger Bech Nielsen skal lave radio sammen. Og det gjorde de faktisk adskillige gange. Her er de. Den højt estimerede professor til venstre og Stine Lee til højre havde en gang eller to om året et radioprogram på 24/7, som hed Genialos, hvor de evaluerede året, det gik på samme måde, som Henrik og jeg sidder og evaluerer ugen, der gik, og så vi så også talte om det år, der kommer. Og det var i øvrigt i den forbindelse, at Stine Lee efter et års research på YouTube, sagde han, havde regnet ud, hvad vi også kan se på skærmen her, at jorden er flad. Sidney Lee står fast. Jorden er flad. Det er ikke alle, der tror på, jorden rundt. Nu har reality-stjerne Sidney Lee meldt sig ind i den verdensomspændende klub af skeptikere. Han sagde til Holger Bech, at det skyldes et års research på YouTube. René, det er jo skønt. Jamen, det var det. Men Genialos var jo sådan et program, hvor man faktisk kom i tvivl om det var for sjov, om det var et satiresæt op. Ja. Ja. Hvor begge to var lige så grin, fordi Holger og Bech siger jo også mange ting, eller i hvert fald måde, han siger det på, kan lyde sådan lidt skørt, ikke? Fordi han har den her lidt sjove, high-pitched stemme, og så det lige, altså de snakkede på en måde forbi hinanden, og det var på en anden, altså der var noget genialt i det, men det var faktisk, fordi jeg var jo selv på 24/7 på det tidspunkt, et forsøg på at tage det alvorligt. Jeg vil bare lige knytte en kommentar til den der, hvor han spiller professor. Det var en 1. april snart, som foregik på TV2, hvor han spillede med. Ja. Men jeg synes bare, det siger noget om, at tidens stjerner, det er måske det, man skal vende sig til, de er ikke længere bare enten filmskuespillerstjerner eller sådan noget. Det kan jo også være de her influencer og YouTube-stjerner og reality-stjerner, som vi jo kalder stjerner, selvom de måske ikke nødvendigvis kan noget. Altså man kan jo sige, hvad kunne Sidney Lee, altså hvad var hans skills? Det har jeg også spurgt mig selv om, og det var måske i høj grad, det som jeg startede med at sige, det var at ture at være sig selv, eller i det mindste ture at drømme om at være sig selv. Altså han var ikke perfekt, han var uperfekt, han faldt igennem, han sagde dumme ting, han var bundsympatisk, men han sagde nogle gange nogle skøre ting, og han kunne heller ikke som sagt finde ud af almindelige manerer og sådan den slags. Og måske er det faktisk en kæmpe stor hjælp for mange af de unge mennesker, som i dag ikke ved, hvem de er. Så derfor bliver de stjerner, tror jeg, ikke? Altså, fordi vi kigger, det er det uperfekte, jeg godt kan lide ved det, faktisk. Og det tror jeg, mange andre også kan spejle sig i. Det kan ikke sige smukkere. Han blev stjerne blandt andet, fordi han turde stå ved det uperfekte. René Fredensborg, tusind tak til dig. Og vi to, Henrik, runder den lige af. Kan vi konstatere, at man ikke længere spørger folk, hvad kan du? Men vi spørger dem derimod om, hvem er du? Ja, og det er klart, at Sidney Lee er jo, eller var jo, det er vi desværre nødt til at sige nu, noget i kraft af den måde, han evnede at håndtere medierne på. Ja. Han overhalede os hele tiden. Men jeg vil dog stadig fastholde den pointe, jeg forsøgte mig med før, altså det her med, at jeg kan nok vide, hvad han selv ville have sagt til den her ekstrem, og vi gør os jo også selv lidt skyldige i det nu, Jens, den her ekstreme intellektualisering, der kører på, hvem han var. Ja. Altså, vi sidder og undrer os på. Vi sidder og undrer os, vi analyserer, vi gør ved, ikke? Altså, jeg tror egentlig, uden at jeg ved det, at Sidney Lee faktisk bare gerne ville have lov til at være Sidney Lee på de betingelser, at han nu kørte det, og jo egentlig kørte det godt. Ja. Jeg synes, det er faktisk en selvstændig pointe, det her med, at alle dem, der synes, han var så latterlig, de sidder nu med dybe panderynker og tænker, hvem var han? Og derved var det måske det sidste pus, han spillede os alle sammen. En mildt talt venlig hilsen, hvis ikke endda ikke er et spark i bagdelen til sådan nogen som os. Jamen, det synes jeg. Ja, det er sjovt nok, og det har vi brug for en gang imellem. Rest in peace, Sidney Lee, og tak for turen. Du blev kun 43. Vi ved ikke, hvorfor Sidney døde. Vi ved, der faktisk ligner noget med politi. Jeg tror ikke, politiet har slået ham ihjel, men der ligger vist nok en undersøgelse af, hvorfor politiet var til stede, da han vist nok åndede ud. Den sag er en helt anden sag, men han levede ikke sundt. Det ved vi. Og han blev kun 43. Så vi er god rejse til Sidney Lee. Henrik, jeg skal lige vise dig en beskrivelse på nettet af et dejligt skovområde i Aarhus under overskriften Ramsløg i Ris Skov. Ja. Den kommer her. Der er nemlig et sted i Aarhus, der hedder Ris Skov, og vi kan få det på skærmen her.
Ramsler i rig skov. Hvis du går en tur i skoven fra marts og hen til maj, vil du opleve hele skovbundene dækket af spiselige ramsløg, der kan spises rå i salater eller tilberedt i retter. Flere af byens spisesteder henter løgene i Risskov og benytter dem i deres retter. Og det er et problem, Henrik. Og det kan jeg bevise på den næste stille, vi har, og som kommer på skærmen nu. Der er lort i en populær skov. Motionister skider, hvor de vil. Så denne ramsløg, som restauranterne i Aarhus går og plukker til gæsterne på restauranten, kan nogle gange have en vis duft af noget, der ikke skulle have været. Som også er en ram... En ramlugt. Ja, og det er jo det, altså ramsløg, for dem, der ikke kender det, er jo, altså ikke synes jeg, særligt tiltrækkende. Nå, altså, nå. Jeg er selv fra Aarhus, og det der stykke skov ude i Risskov, det er jo altså præget af de der ramsløg her i forårsmåneder, og så er det præget af horder af motionister. Ja. Det er ligesom de to ting, der karakteriserer det relativt lille stykke skov derude i Risskov. Ja. Og det er klart, altså, hvis de der motionister, hvis trangen kommer over dem, mens de løber, så kan man jo ikke afvise, at det sker midt. Jeg kan love dig, at det sker. Det har stået på i overvis. Og når jeg tager det op nu, så er det fordi, den sidste uge eller to er emnet vokset igen i Aarhus. Og jeg tror, det hænger sammen med, at det skovområde, Henrik, der er der i bunden af skovområdet, i den sydlige spids, er sådan et fitnessområde med hvor man sådan kan stå og lave et eller andet. Ja, og det er sådan... dernede, du kan også bade i Kattegat dernede, altså i Aarhusbugten, ikke? Så det er sådan, det er ligesom koncentratet, at der løber man hen, hvis man vil motionere. Ja, og al denne motion kan jo godt påvirke, det hedder peristaltikken. Peristaltikken, det har man hørt om. Ja, og... Jamen, altså, jeg sidder bare og folder. Jeg har lige været i Aarhus og været på restaurant, og jeg håber sådan, at de skyller deres råvarer godt og grundigt. Men det har stået på i overvis, det her. Som Henrik siger, det er åbenbart skovens mange motionister, der besøger. At de har ovenkøbet selv papir med til det, så de ved det. Altså, de har toiletpapir med i lommen, det kan, fordi man finder det lige ved siden af klatterne. Ja, ramsløgene. Ja, lige ved siden af ramsløgene, ved siden af klatterne. Og så har kommunen sat nogle skilte op, og det så vi lige på skærmen her. Og de her skilte virker overhovedet ikke, som vi så lige før, lige på den igen, her er den. Altså, kommunen sætter nogle skilte op, og de virker ikke, og kommunen er stadigvæk syv på lort, at folk skider fortsætte rig skov. Vi kan prøve at se skiltet, som kommunen til at begynde med sætte op. Jeg tror, vi har. Der har vi det. Jamen, det er en forfærdelig sag, Henrik. Ja, det er en frygtesag. Ja. Så sker der det her for ikke så længe siden, at kommunen laver en ny strategi for imod disse skidende motionister. Fordi det har så givet meget ballade stadigvæk i Aarhus. Altså, I prøver at få den næste skilt på skærmen, hvor kommunen nu begynder at gøre grin med skovskiderne. Og hvordan laver de så grin med den? Ja, det gør de på Facebook og ved en video. Først kommer Facebook-opslaget. Lad os lige prøve at se det. Kommunen skriver til skovskiderne. Vi har hørt jer. Vi forstår, at trangen til en tur på tønden kan ramme meget pludseligt. Derfor sætter vi nu 14 toiletter op langs de mest populære ruter i Ris Skov. Du skal selv tage papir med, men så lover vi til enkelt af udsigten er god, og så videre, og så videre. Og det er så underskrevet konti lort. Og i den samme forbindelse, og læg lige mærke til datoen for oven, men i samme forbindelse sendte kommunen også en video ud på Facebook. Lad os se den. Der står det godt, ja. Der er jo sådan lidt med, at der er nogen, der befordrer sig, når de er ude at løbe i skoven eller gå en tur. Så kommunen, de hører på dem, og så vil de sætte et par toiletter op her rundt omkring, så folk, de kan komme af med deres ting og sager, når de er ude i skoven. Det er lidt ulækkert. Folk kunne jo jogge i det og slæve det med ind i deres bil. Så vender vi dem så lidt med ryggen til, så kan folk bare se det fra, så det er det ikke så pinligt. Vi sætter 14 stykker op herude rundt omkring i skoven, og så kommer vi ud og tjekker, om der er noget i, og så hvis der er noget i dem på de forskellige, så har vi en slappensuger, der kommer en slappensuger og tømmer dem. Og så er det bare videre til det næste toilet, der skal hentes og sætte op. Og det, jeg så det første gang, tænkte, det er løgn. Det gør det ikke. 14 hvide der er også et eller andet i kan jo ikke VVS-mand, men de der toiletter er jo ikke tilsluttet vand på nogen måde. Så, så der skal jo, altså umiddelbart vil min vurdering være, at der skal ikke ret mange skovskider til, før at de der toiletter bliver rigtig ulækre. Ja, men det var selvfølgelig også en april-joke. Ja. Det var 1. april. Ja. Men i første omgang sad jeg og tænkte, det kan man da ikke godt i virkelig det. Men det viser, at problemet nu forsøges at blive løst fra kommunens side på en anden måde. Ja. Altså ved at lave grin med det. Ja.
Men mig bekendt... Nå jo, men altså, jeg synes da, nu kan man sige, det der var jo så tydeligvis en sat på spidsen, ikke? Men spørgsmålet er, om kommunen ikke burde gøre noget lidt mere permanent, altså virkelig montere toiletter måske så med vandtilsluttede toiletter, eller gør et eller andet, fordi altså, når folk skal, så skal de jo, og hvad så skal de der stakkels motionister? Nej, Henrik, vi skal da ikke have folk til at skide i skoven. Altså, det skal vi da ikke. Hvad skal de skide, bukserne, eller hvad skal de? De skal da... Enhver kan holde sig i 10 minutter og skynde sig hen på den lokale banegård, eller det nærmeste Aldi, og låne kundetoilettet. Ja. Jamen, altså, kommer det sådan ekspres for alle motionister? Nej, men altså igen, det, der, folk går også rundt med deres hunde, som jo skider i. Jamen, hvad skal hunden ellers gøre? De det er med på. Min pointe er sådan set bare, hvis trangen nu kommer over de her mennesker, så skal de jo gøre det eneste ansvarlige, nemlig at fjerne deres efterladenskab. Ja, det gør de. De fjerner deres hundes lort, men de fjerner ikke deres egen lort. Det er jo også en, det er helt vildt. En underlig logisk brist, vi er inde på her, ikke? Men det er ulækkert. Det kan der ikke være to meninger om. Ja, så derfor er vi da nødt til at bekæmpe det. Vi skal ikke hjælpe dem til at skide endnu mere. Ja, men du får det jo nærmest til at lyde, som om vi skal bekæmpe peristaltikken. Det kan man jo ikke. Nej, men jeg har bare undret mig over, fordi alle kan det blive angrebet af lidt hurtig mave. Ja. Men så hårdt angrebet, at Nej. Det skal være nu og her lige på stien. Jamen, jeg tror, det har måske også et eller andet at gøre med den type motionister, man oplever, og især oplever i Aarhus, tror jeg. Altså sådan de der meget indædte, det her er, det her, det er alvor, jeg skal med tiden, og det jeg løber meget stærkt. Ja. Jeg tror, for de mennesker, er der vil dine opfordringer til lige at holde den 10 minutter hen til bageren, der vil den prælle fuldstændig af, fordi de er meget indædte i deres tilgang til motionen. Jamen jeg ved ikke, hvad det har stået på i overvis, og de kan simpelthen ikke komme de motionister til livs på en eller anden måde, og motionisterne, de skider på alt, hvad der og så er sat op. Så er det jo selvfølgelig det, at der så samtidig er ramsløg, som er placeret til de finere restauranter i byen, der udgør det virkelige problem, ikke? Ja, ja. Nå, men beskeden er derude. Held og lykke til kommunen. Jeg ved ikke, om man skal gå blødt frem mod disse skidende motionister, eller man skal gå hårdere til værks, havlgevær, hvad ved jeg. Men jeg tror, vi vender tilbage til emnet en dag. Husk, der er masser af mulighed for at kommentere på alt det, som Henrik og jeg får åbnet denne søndag formiddag. 22. maj på det nummer, som er på skærmen temmelig ofte, og nu igen over Henriks pande. Henrik, på den mere historiske front, kunne vi i ugens løb konstatere, at vores naboer, Sverige og Finland, nu er brudt ud af deres hidtidige og mangeårige neutralitetspolitik på forsvarsområder og har officielt søgt om NATO. Medlemskab. Og det blev straks fuldt med overvejelse over, hvad betyder det nu? Også for eksempel, om det betyder noget for NATO's styrke i forhold til Rusland, så stærke bliver NATO med Finland og Sverige. Når det er sagt, Henrik, uden at jeg er ekspert, så er NATO allerede 10, 15, 20 gange stærkere end Rusland militært. Hvilket ikke betyder, at Rusland ikke kan gøre alvorlig skade på os. Det kan de sagtens, at København kunne springe i luften på et minut, og hvad ved jeg. Men det betyder noget, at de ligger der, hvor de gør, fortæller Christian Søby Christensen fra Københavns Universitet. Det overordnede militære udfordring i forhold til Rusland er ikke styrkeforholdet. Det er det lokale styrkeforhold. Derfor er det interessant for NATO, at Sverige og Finland ligger, hvor de gør, altså Østersøen. Mm. Samtidig har begge lande relativt veludviklet forsvar, og særligt det finske er ganske stærkt, fortæller Christian Søby Christensen for Center for Militære Studier. Og hvad mener han så med det? Lad os prøve at se nogle facts, for eksempel omkring det finske forsvar. Vi skal ikke glemme, at Finland er et land, der omkøber lidt mindre end Danmark, hvad befolkningen angår. Finnerne kan mønstre omkring 200 kampvogne, 62 F-18 kampfly, derudover 64 nye F-35 fly bestilt, og de kommer her om nogle år. Det finske forsvar består af ca. 23.000 mennesker i aktiv tjeneste, men på grund af obligatorisk værnepligt kan finnerne i tilfælde angreb mobilisere 870.000 fra reserven, hvoraf 280.000 vil være tilgængelige med det samme. Og Henrik, det er selvfølgelig, fordi finnerne har en fortid med russerne. Ja, det er jo, vi skal ikke længere tilbage end i slutningen af 30'erne. Der var Finland jo i krig. Det må man sige. Rusland. Ja, og de har jeg har glemt tallet nu, over 1.000 kilometer grænse til Rusland. Jeg tror ovenkøbet, vi har et kort, der ligesom antyder, hvad det er, hvad finnerne har skulle forsvare. Der kan du se det. At de mørkeblå lande er de gamle NATO-lande, om jeg så må sige. De lyse grå lande er de nye NATO-lande, der blev optaget i NATO efter murens fald.
Og det er jo ikke mindst disse grå lande, der har gjort, at Putin bliver mere og mere irriteret over, at NATO rykker tættere på ham. Og hvis vi skal hele vejen omkring konflikten, så er der et stort, hvidt land til højre for Polen. Dels er der Hviderusland, og så er der under Hviderusland det store Ukraine. Så, og det er der, hvor vi så har krigen kørende nu. Og så for oven har vi Sverige og Finland, Henrik. Og det viser bare, at der er en gammel sang, der hedder Kringsat af fjender. Det er det, Putin føler. Når han ser det kort der, så tænker han, vi er omgivet af fjender. Og spørgsmålet er så, om det, der sker nu, hvor vi gør NATO stærkere, og hvor svenskerne og finnerne helt historisk vælger side. Om det i virkeligheden skærper konflikt. Ja, det er jo, altså det er der folk, der er klogere end mig, der skal vurdere, men altså, der er jo i hvert fald ikke nogen tvivl om, at når Finland og Sverige foretager det her historiske skifte fra neutralitet til NATO-medlemskab, så er det jo under indtryk af Ukraine-krigen, altså konflikten der, ikke? Men hvis man et kort øjeblik prøver at sætte sig ind i, hvordan de tænker i Moskva, så er det selvfølgelig, uden på nogen måde at skulle forsvare det, der sker i Ukraine, så er det selvfølgelig forstærkende for oplevelsen af, at det er verden er imod Rusland. Ja. Og det tror jeg på, kan være med til at styrke den der interne fortælling, som Putin bruger til at retfærdiggøre det, ja, som han foretager i, ja, Ukraine. Det, man jo skal huske på, er, at de her to lande, Sverige og Finland, går jo fra at være neutrale til at være en del af NATO, hvis i øvrigt det falder på plads. Og dermed bliver det så også omfattet af den her musketered, som jo består i, at et angreb på et NATO-land betragtes som et angreb på hele NATO. Hvilket jo også er årsagen til, at forestillingen om, at Putin skulle angribe København, er forkert, fordi han ville vide, at det ville være det samme som at erklære krig med USA. Mm. Og det gør han trods alt ikke. Det er også derfor, at han så har valgt at gå ind i Ukraine og ikke går længere end det, fordi det er på en eller anden måde med til at holde niveauet ned. Og det spændende er jo så, hvad kommer det til at betyde for konfliktniveauet, at nu er der to lande mere, der er omfattet af denne her musketered. Ja. Men det interessante er jo også, som jeg kan se det, at nu hørte vi lige før Jesper fra Roskilde, Ukraineklubben i Roskilde, fortælle, at krigen har jo i hans optik fundet sted siden 2014, og Krim, da Putin tog Krim. Og dengang fik han nærmest lov til det. Mm. Krim var ikke stort nok til en international konflikt. Og derfor kan det godt ske, at det har forbavset Putin, hvor massivt resten af verden, ikke mindst NATO og Vesteuropa og USA, har reageret på interventionen i Ukraine. Og nu kommer så på toppen Sverige og Finland. Så det er jo, det kan godt ske, at de i Moskva sidder og tænker, alle er imod os. Men den anden ting har også været, at Vesten har sjældent stået så meget sammen, som den gør nu, mod en aggression i Europa. Og jeg bliver beroliget af, så har vi lært noget efter krigstiden, altså efter 2. verdenskrig. Vi har lært et eller andet. Men det er jo rigtigt, men omvendt hører det også med til billedet, at ja, vi står sammen, men vi står ikke så meget sammen, som ukrainerne kunne ønske, at vi stod sammen. Fordi det tør vi ikke, fordi så ved vi godt, at vi gjorde vi det, så ville vi jo udløse den altomfattende verdenskrig, som ingen jo ønsker at udløse. Ja, men du beskriver det som en form for sammenholdssvaghed. Jeg tror bare, det er sammenholdsklogskab. Bestemt. Jamen, altså, jeg glæder mig derover, at vi ikke med hovedet under armen siger, godt, så må vi sætte alt på et bræt, ja, og sende NATO-tropper ind i Ukraine, fordi så ville krigen. Og det er ikke et NATO-land. Og det er selvfølgelig. Men min pointe er sådan set bare, at sidder man i Ukraine, føler, at russerne kommer, så kunne man godt, tror jeg, drømmer om, at Vesten gjorde endnu mere. Ja, det er klart. Og det er så bare det, at det kan Vesten ikke, fordi så er konsekvenserne fuldstændig uoverskuelige. Altså i virkeligheden, ja, 3. verdenskrig. Klogere er vi ikke, Henrik og jeg, på noget, som ikke er vores specialområde, men det ville også være forkert af i ugens løb at overse, at det var ugen, hvor man historisk fik en henvendelse fra Stockholm og fra Helsinki om finsk og svensk medlemskab af NATO. Jeg fortalte tidligere, at vi jo som regel tager en tur omkring politiets døgnrapport i den forløbende uge. Og den her uge har jeg haft kig på
at folk, Henrik, altså stjæler besynderlige ting. Mm. Vi skal først til Horslund, det er vist nord for Nakskov. Tyveri af guldbarer. Mandag kl. 15.57 fik politiet en anmeldelse om, at der havde været 20 på besøg i dagligbrugsen i Horslunde, og at de har forsynet sig af rigtmål med chokolade af mærke Toms guldbarer. Vidner har set den bil, de kørte fra stedet i, og på den baggrund fandt politiet lidt senere frem til en 19-årig mand fra Nakskov og en 20-årig mand fra Nykøben sammen med 573 stykker guldbarer og et par æsker chokolade. Jeg er bare imponeret over, at dagligbrugsen i Horslund ligger inde med så mange guldbarer. Jeg ved ikke, om de har været på rundtur. Og det kan selvfølgelig være. Ja, ja, men de er gået meget på. Hele... Der er mange ting at stjæle i en brus. Ja, og de har så lige valgt guldbarerne. Ja, ja. Ja, de har måttet have en passion for ja, det. Ja, hvor oppe i Frederikshavn er det mokai og vin og øl og Sydersøerne og chokolade. Ja, ja. Et andet sted, vi skal til Slagelse. Slagelse, en slagsbor. En slagsbor for Slagelse, stjal vandmelon. I går eftermiddags kom en mand ind på en café på Frederiksgade i Slagelse, hvor han forsøgte at komme i slagsmål med en anden mand på stedet. Da det lykkedes, gik han i stedet over til et nærliggende supermarked, hvor han smadrer en vandmelon og stjal nogle af. Jo, men vi kender det jo alle, ikke? Vi vil gerne i slåskamp, og når det så ikke kan lade sig gøre, så stjæler vi en vandmelon og nogle avocadoer. Det er jo almindeligt... Det giver mening, synes du? Ja, det giver masser af mening. Det er det, vi har vandmeloner til. En form for afreaktion. Ja. Men jeg er også lidt berolig af, at meget af kriminaliteten herhjemme har den karakter. Ja, ja. Der er selvfølgelig også alvorligere ting. Jamen, jeg synes jo faktisk, at af de tre gange kriminalitet, vi har været introduceret for i den her udsendelse, først tyveriet af Mokai og så guldbarerne, så er det her jo det tredje eksempel jo faktisk det værste. Ja, det kan du sige. Ikke også, fordi det her er jo en mand, der vil volden. Ja, ja. Og som så udad reagerer på en vandmelon efterfølgende. Det, ja, det viser dog, at han har en smule anstændighed. Han kunne jo slå på en anden, men det er rigtigt. Ikke. Ja. Det er sandt. Og så skal vi slutte af i Nordjylland igen. Hirtshals skal vi op til 20 kroner stjålet af maskerede gerningspersoner. I Hirtshals er to tildækkede gerningspersoner fanget på videoovervågning. Komplet med handsker og tildækket munde, knuste de ruden i en indgangsdør og skaffede sig adgang til et værksted, hvor de slap afsted med 20 kroner. Omkøbet sig med en klar mønt. Ja. Jamen, nu ved jeg ikke, hvad retspraksis er, om det på en eller anden måde er formildende, men det tvivler jeg faktisk på, det er. Jeg tror ikke nødvendigvis, at man får mindre straf, fordi udbyttet kun er en 20'er. Ja, altså noget tyder på, den første jeg viste dig, om dem der stjal alle de her spiritus i Hørby, ja. Jeg har en fornemmelse af, at de vidste, at der var meget guf derinde, ja. Da de brød ind. Ja. Dem her har ikke vidst, at der var guf. Nej, de har troet, der var guf. De har troet, der var guf. Ja. Men der er ikke nogen, jeg selv nordjød. Der er ingen hirsers, der ligger inde med over 20 kroner i kontanter. Nej, så det har været, du mener, det har været udenbysfolk? Ja, hvis man har kontanter, så er det i baglommen. Ja. Ja. Henrik Kvartrup og jeg er i gang med denne uges udgave, denne søndag formiddag, 22. maj, af i ugens løb på DK4. En lille pause nu, og så senere der skal vi blandt andet se på, at Claus Hjort Frederiksen fra Venstre ikke i denne omgang skal for retten. Og så skal vi snakke om panodiler, eller rettere sagt paracetamolholdige håndkøbsmedicin, som mange børn og unge er begyndt at misbruge. Der kan sms'es på det hele. Nu og her, så henter jeg en kop vand og holder 5 minutters pause, og så er vi tilbage igen med anden halvleg. Velkommen tilbage til i ugens løb på DK4, hvor jeg i dag har Henrik Kvartrup med mig som min wingman, om man så at sige. Jeg skal lige finde ud af, om vi i virkeligheden er på, fordi den returskærm, jeg har, er vi ikke på i fjernsynet. Men jeg tror, vi er det, for der er et andet kamera derovre. Der var vi. Vi er på. Henrik, som vi konstaterede i begyndelsen af udsendelsen, er du ikke længere chefredaktør på Hvor ser jeg hørt? Du er ikke længere chefredaktør på Ekstra. Men der er mange ting, jeg ikke længere er. Ja, netop, og det er jo det, vi taler med dig om. Ja. At for at sige, som det er, at du har haft dit liv i vælten, især det senere år. Det er ikke nogen hemmelighed, at, og det skal vi sige, er formentlig en del af din selvforståelse og din bevidsthed stadigvæk, at du fik et dom i den såkaldte se- og hørsag, som det kaldes, skal vi sige, den største svinestreg i dansk mediehistorie. Du fik et dom på 1 år og 3 måneder. Hvor jeg de 3 måneder, hvis nok, var i fodlænke derhjemme.
Ikke desto mindre kom du faktisk tilbage på banen og blev chefredaktør for Ekstrabladet. Ikke så længe. Ja, inden der var jeg på Ekstrabladet før som politisk kommentator og på BT som politisk redaktør. Så ja. Så du på en eller anden måde fik dig bjerget ind igen i en tilværelse. Men jeg er bare nødt til at spørge dig, for du har også sagt et eller andet sted, jeg har læst, at det er klart, den dom for Se og Hør kommer til at definere mig, altså Henrik, resten af tilværelsen. Gør det så det? Ja, det gør det da. Altså, det gør det da den vej rundt, at jeg begik uafviseligt begik jeg en kæmpe fejl, da jeg var på Se og Hør, håndterede en sag forkert, disponeret forkert, og fik helt rimeligt en dom for det. Men så kan man jo, så er der jo, der er så ligesom to skoler der. Skal man så for tid og evighed gå med bøjet hoved og aldrig nogensinde have mulighed for at komme tilbage og vise, hvad man i øvrigt kan, eller skal man have en ekstra chance? Og jeg har så taget mig en ekstra chance og vist, at jeg begik en fejl dengang, ja, men jeg kan godt finde ud af at være journalist. Og det, der er ligesom to skoler der. Der er nogen, som synes, at det er forkert, at jeg overhovedet kom tilbage, og så er der dem, der synes, det er helt efter bogen. Jeg vil så sige, at dem, der synes, jeg aldrig nogensinde på nogen måde skulle have lov til åben mund igen, det er de færreste. Der er ikke særlig mange, men altså forestillingen om, at jeg på et tidspunkt skulle sige, her er jeg, og når var der noget med, der hedder en seriøs sag, det er helt nyt for mig, og folk jo ikke skulle vide det. Det er jo naivt. Altså, en enkelt Google-søgning. Det vil for tid og evighed være en del af mig. Ja, men du sidder her, fordi jeg mener, at når en mand har erkendt en skyld, en fejltagelse, og har fået sin straf, så skal en mand eller en kvinde have lov til at komme på banen igen. Men mindre jeg mistænker vedkommende for, at den fejl dengang skyldes en fordæret karakter. Og jeg kendte dig længe nok til, uden vi på nogen måde er til det, at jeg har ikke indtryk af en mand med en fordæret karakter. Men da du laver fejlen på Se og Hør, er det så fordi, du bliver ugebladsgrådig? Altså, de historier, du kan få ved at aflure kendte menneskers kreditkortsforbrug, det var det, du gjorde. Det kastede for mange gode historier af sig til, at du kunne sige nej. Så blev du grådig? Jeg blev nok i meget høj grad rullet ind i sådan det, du kalder en ugebladslogik. Altså, hvor vi gik efter den gode historie. Og ja, det var en fejl. Og jeg kunne tale længere om, at jeg måske egentlig mener, at der var andre steder i den danske mediebranche også foretages nogle valg, der måske heller ikke er helt fine i kanten. Men det der med at undskylde en fejl med nogle andre, man mener ser andre steder. Det går ikke. Den går jo ikke, vel? Nej, nej. Så lad os bare indskrænke det til at sige, at jeg disponerede forkert dengang. Og hør her, bare lige for at sætte ting i relief. Vi er tilbage i 2008. Ja. Så det er altså den fejlvurdering, alvorlige fejlvurdering, jeg foretager, den er, jeg vil lægge den tilbage, hvad bliver det, 14 år tilbage. Ja. Men altså, jeg spørger også, fordi jeg har jo en rem af huden, jeg er jo smidt ud af TV2. Jeg skal lige så sige det, men det, ja. min pæne opdragelse gjorde, at jeg tænkte, nu er det dig, der er verden. Jeg blev smidt ud af TV2 på grund af en MeToo-sag for 22 år siden, ja. Så det er endnu ældre. Og jeg mener også, at jeg begik en fejl for 22 år siden. Jeg synes, det var under mærke noget, at TV2 så 22 år efter ville fyre mig for det, og har med stor fornøjelse iagttaget, at de nye medier for lige ikke har givet TV2 en krone. Men det, vi skal finde ud af, er, kan man komme videre, ja, eller er det defineret af resten af din tilværelse? Men det kunne jeg nemlig godt tænke mig at snakke lidt med dig om også, Jes. Det er jo en Freudian slip, fordi det er jo en anden af dem, der var lidt... Altså, jeg står for mig. Jens, man kunne måske godt argumentere for, at jeg havde nemmere ved at komme tilbage, fordi min forseelse, ikke i gåseøjne, for det var en forseelse, at den blev ligesom, den blev takseret, bum, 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 fodlænke 3 måneder af med den, så var det det. Ja. Din derimod er jo aldrig rigtig blevet takseret, vel? Nej, det var det. Det var og det må jo gøre, at det er sværere at komme igen. Ja, straffen er mere flydende, ja, det er det, om du vil, og skal man sige, den... Og der er også på de her moderne woke-bevægelser, er der ikke alene et klart mål, der er også, skal vi sige, en kulturel udstødelse forbundet med det. Men jeg klager ikke, og jeg sidder her, og jeg møder øvrigt ikke andet end venlighed rundt omkring. Jeg har også forsøgt at håndtere, skal vi sige, min egen udstødelse på så voksen, jeg overhovedet kunne. Og det er der simpelthen at blive ved med, og jeg hader ikke nogen. Og sådan er det jo ikke. Men det er klart, det definerer, at man pludselig i en voksen alder er nødt til at tænke på sig selv på en anden måde. Hvordan er det, hvis jeg må være så fri, Jens? Hvordan er det at have været nyhedsdirektør på TV2, været ankermand på den store 19-udsendelse, være vært på News, og så sidde, og med al respekt for DK4, jeg har selv været her, jeg elsker at lave TV for DK4, men det er jo ikke TV2. Nej. Altså, kan man mentalt godt ligesom affinde sig med, okay, nu sidder jeg her, og nu er det DK4 og ikke TV2? Det er sjovt, du spørger, fordi jeg har
altid haft en lille revolte inde i mig. Jeg har altid haft en lille lyst til at krasse i tavlen, skære i væggen, at bryde med det etablerede medieverden. Jeg er ikke nogen stor tilhænger af vores medieverden, og det er ikke noget med MeToo at gøre. Det er gennem årtier har jeg opbygget en form for selvhad ved at være en del af et medieliv, jeg langt hen ad vejen ikke synes er ordentligt. Så derfor har det faktisk været en fornøjelse for mig, at jeg nærmest blev tvunget til at arbejde på en anden måde. Og så skal det siges, at jeg gider, laver kun det, jeg gider. Så når jeg sidder her, er det fordi, jeg virkelig gider at sidde her. Har du tænkt over, at eliten, medieelitens, intelligensians tilgang til den station, vi sidder på nu, nemlig DK4, på mange strækninger, svarer til selvsamme intelligensia og medielites tilgang til ham, vi talte om før. Sidney Lee, ja. Så, så når vi sidder her, er vi blevet medieverdens nye Sidney Lee? Og... Nej, vi sidder måske på et medie, som er medieverdens nye. Ja, vi sidder på et fortræffeligt medie, og ja, det ser jeg ikke, fordi jeg sidder hernede, men det er bare et medie, der kører sin egen vegne. Ja, og det er som, sjovt. Og som folk rent faktisk gider at se. Ja, det er jo sjovt. For du flere reaktioner her, end du også sidder ja, det gør jeg. Du siddet på News og klogede dig. Jeg sad på News i 9 år, og det er jo det efterhånden arbejder sig op til at være en pænt stor tv-kanal. Jeg får langt, langt flere reaktioner på det, der sker i det her, end jeg gjorde på News. Måske også fordi det her show er mere personligt, end at sidde på News. Men jeg skal da måske lige undskylde til jer, for det var slet ikke min mening, at nu skal Henrik og jeg sidde her som to gamle forbrydere og sidde og kigge på hinanden straffeattester. Det ville da være mærkeligt. Jeg tror her, vi ville da blive kritiseret, du og jeg. Altså, hvis vi ikke gør opmærksom på det. Hvis vi ikke havde adresseret den. Det så synes jeg så til gengæld, vi lige har formået at gøre. Har vi ikke det? Hvor er du nu mentalt? Efter farvelet til chefredaktøren på Ekstrabladet? Jeg er glad, og jeg er nygift, glad for mit private liv, har det godt, trives. Du nævnte lige nygift. Prøv lige at se der på skærmen. Bliver du aldrig træt af at blive far, der er en, der spørger? Du har et hav af børn, ikke? Ja, jeg har 6. Du har 6 børn? Ja. Ja. Der er noget, der lykkes. Ja, ja. Skal du have flere? Hvad er det, man svarer? Tja, bum, bum. Ja, tja, bum, bum. Ja. Ja. Men jeg tror, du er glad for at være far, er du ikke det? Ja. Altså, det. Der er noget at se til. Ja, de fleste af dem er store, ikke? Ja, ja, ja. Det er jo mærkeligt, fordi... Skal man Hvor mange have børn har du? Hvor mange børn har du? Jeg har 2. Og det mærkelige ved for børn, det er jo, at de passer aldrig lige, og skal det være lige nu og sådan noget. Og så får man dem alligevel, og så er man død for dem. Ja, det er det, altså, ikke? Ja. Det er ja. Det. Det er det. Så meget om lidt om mig. Og så svarede de 2 forbrydere. Ja, netop. Og jeg får lige vide i øresneglen, at der måske lige er en sms mere på vej. Lad os lige prøve at se den, Henrik, om den dukker op på skærmen. Bum og lum, der kommer noget der. Hvordan tror du, folk opfatter din troværdighed som nyhedsformidler? Jeg tror, det er meget med forskel, ikke? Mm. Det var lidt det, jeg var inde på før. Der findes jo mennesker derude, der mener, at fordi man en gang har begået en fejl, så er man for tid og evighed diskvalificeret til at mene noget som helst. Fordi der er der er et eller andet i din karakter, der ikke er i orden. I don't know. Nej. Men det er bare helt nøgternt at sige, at det er det, nogen mener, at det diskvalificerer mig for tid og evighed. Til gengæld tror jeg, at der er rigtig mange, der kan se, at jeg er en dygtig journalist, og at jeg har rimelig forstand på det, jeg udtaler mig om. Nu kan man sige, det der med skovskideri, det var sådan lige periferien af, hvad jeg har forstand på. Men grundlæggende har forstand på det, jeg udtaler mig om, især når jeg taler om politik og den slags. Og til det er der jo bare at sige, at hvis folk synes, at de ikke har lyst til at høre på mine vurderinger, eller hvad jeg mener, så lad være. Mm. Nå, jamen det er så svaret. Vi har heldigvis andre emner på banen end Jens Gårdbo og Henrik Vortrup, og det går vi i gang med nu. For det ikke skal være løgn, Henrik, er det også et emne, der bringer os i nærheden af en domstol. Tidligere forsvarsminister med mere, venstremand Claus Hjort Frederiksen, den gamle næstor i Venstre, er som bekendt en mand, der på det seneste og flere gange har udtalt sig om, at Danmark har angiveligt, nu skal jeg passe på, at jeg ikke gør mig skyldig i det samme. Jeg passer nu på, ikke? Ja. Danmark har angiveligt samarbejde med en amerikansk efterretningsenhed, NSA, tror jeg det hedder, via Forsvars Efterretningstjeneste. I den sag... Vi mener, det er den sag. Er chefen for Forsvarets Efterretningstjeneste sigtet? Har været varetægtsfængslet gennem længere tid? Sjovt nok af kollegaerne i Politiets Efterretningstjeneste. Og den sag, formoder vi, har tidligere forsvarsminister Claus Hjort Frederiksen flere gange været ude, ansynligt, og bekræfte,
et hemmeligt spionsamarbejde. Det, der skete her i ugen, kære venner, var, at Folketinget skulle beslutte, om Folketinget ville ophæve Claus Hjort Frederiksens immunitet, parlamentariske immunitet, således at han kunne stilles for en domstol, som regeringen mener, han skal. Og hvad skete der så? Lad os se det. Hjort er endegyldigt fredet, står der i Berlingske. Det er måske så meget sagt, Henrik, for det er, han er fredet for nu, så længe han sidder i Folketinget, men det gør han kun et år endnu, fordi om et år har vi valg, og der stopper han. Ja. Så han kan faktisk blive anklaget senere og komme for en domstol senere. I princippet kan de køre en tiltale mod ham om et år, når han er ude af Folketinget. Så hvis han ligesom vil være helt sikker på at undgå det, så skal han søge en ledig kreds, og så lade sig indvælge Folketinget periode. Ja. Det tror jeg så ikke kommer til at ske. Man skal huske på, at Claus Hjort er 74 år, og altså, jeg ved ikke, om de vil forfølge den yderligere, men det er rigtigt, principielt er der en mulighed, risiko for det. Det her er jo på mange måder en meget, meget mærkelig sag, fordi når vi overhovedet er her, hvor vi taler om, at Claus Hjort har skulle tiltales, måske skulle få en dommer, så er det jo fordi, at regeringen har valgt at køre hårdt mod hårdt i sagen. Først mod Lars Findsen, og så senere altså, chef for Forsvarets Efterretningstjeneste, som man har, som man mener har været med til at dele ud af noget der er hemmeligt. Og det kan jo også godt være, at Lars Findsen har det. Det kan også godt være, at Claus Hjort er gået for vidt ved at sidde i øvrigt hos en af dine tidligere kolleger, Søren Lippert, ude på TV2 News og fortælle noget, som de fleste egentlig godt vidste, men som han ved at udtale sig om det, der i sin egenskab af tidligere forsvarsminister fik bekræftet. Mm. Men derfra så til at køre det helt store apparat i stilling, sådan som man har gjort, der er der et stykke vej. Og det, man jo skal huske på, er, at flere tidligere topembedsfolk har været ude at sige, at det, at man fra myndighedernes side har valgt at køre sag, det er også på en måde et udtryk for den nye måde at tænke på i regeringen. Altså det her med, at man kører hårdt mod hårdt, hvor de her tidligere topembedsmænd siger, jamen, man kunne have løst det her langt mere gelinde. At det står ikke skrevet nogen steder, at der skulle køre sag mod Lars Findsen, eller for den sags skyld mod Claus Hjort Frederiksen. Og det er på mange måder sådan, at resultatet er sådan lidt krigerisk tilgang fra det nye regiment af embedsfolk, ikke mindst departementschefen oppe i statsministeriet, Barbara Bertelsen, som jo om nogen personificerer sådan den mere sådan konfronterende tilgang til den her slags. Henrik, vi ved ikke præcis det endnu, selvom vi har en fornemmelse, hvad det er, Lars Findsen, som er altså chefen for Forsvars Efterretningstjeneste, hvad det er, man mener, han har gjort, som gør, at han vist nok er sigtet efter den samme paragraf, altså landsforræderparagrafen, som kan give op til 12 års fængsel, som Claus Hjort har. Men vi ved, hvad Claus Hjort har gjort. Lad os se det på skærmen. For Claus Hjort har igen og igen nævnt hemmeligt spionsamarbejde. For mig, Henrik, var det ikke nogen overraskelse, da Claus Hjort fortalte, at der er et samarbejde mellem Forsvars Efterretningstjeneste, nu citerer jeg ham, og NSA i USA, hvor man tapper rådata fra et kabel. Nej, det var heller ikke en overraskelse for mig, for det har været vidt og bredt beskrevet. Det stod i information i 2014. Ja. Så på den måde, men det der er nyheden her, det er, at uanset hvor meget det har været kendt, har det manglet en officiel bekræftelse. Ja, præcis. Og det er den Claus Hjort, der kommer med. Og det er jo det, altså det er også der, han dummer sig. Mm. Fordi når han i sin egenskab af tidligere forsvarsminister sidder og taler om de her ting, så går det jo pludselig fra at være nogle spekulationer, muligvis velfunderede spekulationer i forskellige medier, til at være noget, der de facto bliver bekræftet af det officielle Danmark i skikkelse af en tidligere forsvarsminister. Og den vej rundt kan jeg godt forstå, at der er nogen, der lige siger, hov, hvad pokker var det, han gjorde der? Og han har sikkert også dummet sig, Claus Hjort, ved at gøre det. Men har han dummet sig nok? Det er vel det, der er spørgsmålet. Har han dummet sig nok til, at det retfærdiggør denne her meget sådan konfrontatoriske reaktion, som myndighederne så har valgt at køre med? Og så ved jeg godt, at så er formalia det er jo slet ikke regeringen, der har kørt en sag. Det er jo anklagemyndigheden og sådan noget. Men det er rigsadvokaten, der har ment, at hvis der har forsøgt at snuse, hvad er det egentlig, regeringen gerne vil her? Jeg tror godt, vi kan tillade os, uden at genere nogen at sige, at det gør rigsadvokaten kun,
fordi han kan fornemme, at der er et politisk ønske om fra regeringen. Fra regeringens side. Men i virkeligheden vil jeg gerne ind på et emne, som ikke har været vendt så meget, som jeg havde troet, det ville blive. Fordi grunden til, at Claus Hjort ikke får hovedet hugget af i en retssal lige nu, Henrik, i hvert fald ikke på denne side af folketingsvalget, det er, at, at regeringen ikke kan skabe flertal i Folketinget til at ophæve Claus Hjorts parlamentariske immunitet. Og dem, der stod og hang og ikke rigtig kunne beslutte sig på det punkt til sidst, var det Konservative Folkeparti, som havde et dilemma. Her er et citat fra Søren Pape Poulsen. Jeg har brugt flere dage på at tænke over den her sag. Meget, meget grundigt. På den ene side er der det forhold, om man straffrit kan fortælle statshemmeligheder uden konsekvens. På den anden side er der det forhold, at folketingsmedlemmer skal vide, hvad de stemmer om. Og med det mener Søren Pape, at da han var til møde sammen med andre partiledere i mandags, Henrik, hos justitsminister Mattias Tesfaye, der kunne, så vidt jeg forstår det, justitsministeren kunne meddele, at Folketinget, han vil gerne have, at Folketinget stemmer ja til at smide Claus Hjort for retten, men de kan ikke få at vide, hvorfor. Det er protokolleret, lukket materiale, så ikke skal nå offentligheden. Og det er det, Søren Pape mener. Hvordan kan vi ophæve Claus Hjorts immunitet, uden at vide, hvorfor? Det er et interessant dilemma. Vi har et lov- og ordenparti, det Konservative, som siger, selvfølgelig skal det straffes, hvis man har dummet sig som med hemmelig materiale eller fortrolige indhold. På den anden side set skal vi jo vide, hvad vi dømmer ham for, før vi slipper ham løs. Ja, nu er det jo ikke de Konservative eller nogen som helst andre politiske partier, der skal dømme ham. Men det ophæver immuniteten. Ophæver immuniteten. Og når man har den der bestemmelse om en immunitet, så er det jo faktisk for at undgå, at vi i Danmark får tilstande, som man kender fra andre lande, hvor regeringen sætter politiske modstandere ud af spillet ved at sætte dem for en dommer. Mm. Altså, alle er jo enige om, at hvis Claus Hjort Frederiksen havde snydt i skat, eller havde kørt med 300 km i timen på motorvejen, eller hvad det nu var, så skulle hans immunitet selvfølgelig ophæve, så skulle han som hver anden for en dommer. Det, der er problemet her, det er, at man kunne, jeg siger ikke, det er det der tilfælde, men man kunne have mistanken om, at her regeringen ønskede at stikke en politisk modstander i et politisk ærne. Og der skal Folketinget jo rimeligvis, hvis de så skal tillade, at den sag kører, det kunne man argumentere for, have et indseende i, hvad er det så, den sag baserer sig på. Og når jeg må lige så afbryde dig, for der er faktisk ikke ret mange, heller ikke de blå, der mistænker regeringen for at have en politisk motiveret lyst til at hugge hovedet af Claus Hjort. Nej. Det er ikke hvad de siger i hvert fald. Det er heller ikke konservativt, der findes jo ikke nogen regering, der vil sige, det her gør vi, fordi vi vil... Nej, men mistanken kunne jo være der for oppositionen, og den har ikke været det, der har fyldt overskrifterne. Det, der har i hvert fald strømmet meget i møde efter de konservatives dilemma, er præcis det, jeg viste på skærmen lige før, at de konservative synes, at ja, de eksempler, du nævner på skattesnyd eller køre på motorvej med 300 km i timen, der skal man ikke slippe for en domstol, bare fordi man sidder i Folketinget. Der er det også helt anderledes gennemskueligt, hvad det er for set, ja. Står i. Her er der jo... En sag, vi ikke kan få oplyst. Ja, og det giver jo for så vidt også mening, at vi ikke kan det, fordi når det handler om statens hemmeligheder, så kan man jo ikke oplyse. Så det er jo sådan en sag, hvor det hele på en eller anden måde er viklet ind i hinanden. Dilemmaet er interessant. Dilemmaet er rigtig interessant, og jeg synes også, det er interessant, fordi det, at vi overhovedet er nået dertil, hvor en tidligere chef for Forsvarets Efterretningstjeneste er tiltalt efter en landsforræderparagraf, hvor man også gerne ville tiltale en tidligere forsvarsminister, højtstående medlem af et oppositionsparti efter den samme paragraf, det er for mig et vidnesbyrd om en regering og nogle topembedsmænd i den regering, der vil køre hårdt mod hårdt. Og det, synes jeg, beskriver et skifte. Jeg har jo læst mig frem til, at nogen siger, at det her det er fuldstændig i stil med den operative, skal vi sige, det modus operandi, den operative evne, især statsministeriet, men også andre ministerier har haft. Altså, Mink-skandalen. Ja. Vi hugger til, og vi gør det hurtigt, og vi lukker sagerne, og sådan noget der. Men det er så der, at tidligere embedsmænd siger, hov, pas nu lige på, fordi I risikerer altså med den der konfrontatoriske tilgang at skade noget, der er meget større her under udlandets tillid til, hvad det er, der foregår i Danmark. Altså, det, at der nu sidder en tidligere chef for Forsvarets Efterretningstjeneste på tiltalebænken, det har jo virkelig fået udlandet til at spærre øjnene op og spørge, hvad pokker er det, der foregår i det der lille land? Og spørgsmålet er, om alle ikke havde været bedre tjent med, at sagerne var ordnet lidt mere gelinde. Nu ligger sagen på...
Nu ligger sagen på justitsministerens bord, for han kan vælge nu, i samarbejde med Rigsadvokaten formentlig, som rådgiver på det her, at sige, godt, vi kan ikke få Claus Hjort for en domstol lige nu. Der er stadigvæk et år til et valg. Han er 74 år gammel, han er og så videre. Jeg lægger sagen ned. Altså, under de omstændigheder har jeg ikke tænkt mig at holde liv i den. Eller han kan vælge at sige, det må den næste regering tage sig af. Efter valget næste år. Der står den nu. Ja. Og jeg kan se, at Claus Hjorts forsvar siger, at vi betragter sagen som afsluttet. Men det kan han jo ikke være fuldstændig sikker på, at den er, fordi som du påpeger, Jens, så er der jo en mulighed for, at de i det sekund, Claus Hjort ikke længere medlem af Folketinget, kan komme op og banke på op i Hummelbæk, hvor han bor også. Jo, og hvis Lars Findsen, den nu sigtede chef for Forsvars Efterretningstjeneste, skal slæbes for en domstol, så skal Claus Hjort vel også, fordi så vi forstår, at det er inden for den samme kasse af forbrydelse, de to ligger. Sådan har jeg også forstået det. Og spørgsmålet er, om det ikke i virkeligheden er den egentlige årsag til, at de gerne vil gå efter Claus Hjort, nemlig at Lars Findsens forsvar vil have verdens bedste argument i den sag, der kommer til at køre. Hvis de slipper Claus Hjort løs. Hvis de kunne stå og sige, hør her, det kan da godt være, men hvordan sådan kan det så være, at den tidligere forsvarsminister kan stå og sige det samme, uden de kommer efter ham? Altså, det er, som professor forfatningsret Frederik Waage har sagt, at det her er historisk. Ja. Det er uden fortilfælde, at vi står med sådan en sag. Men altså, jeg så et meget godt billede på det, altså, hvor regeringen bliver sammenlignet lidt med målbordene i den der kendte historie om bønderne, der vil have storken ud af kornmarken. Ikke? Ja. Og for at få den ud af kornmarken, så myldrer de alle sammen ind over kornmarken og lægger alt kornet ned. Ja. Altså, det forekommer mig, at regeringen og de topembedsmænd i dag i iveren efter og skal igennem vise et eksempel, kommer til at agere et stykke hen ad vejen som målborgerne i den der historie. De træder for meget ned undervejs. Ja. Så er vi den sag, men den er dybt interessant og indeholder så også skal vi sige, de dilemmaer, der findes. Blandt andet de dilemmaer, der så i sidste ende i den forløbende uge fik de konservative til at sige, nej, lige nu skal vi ikke slæbe. Og der, hvis jeg bare helt kort må sige, der har du så et helt tredje aspekt indover. Når de konservative gør det, så er det jo ikke alene ud fra en eller anden lov og orden principielt, så er det også fordi, at Pape godt kunne se, at nu har han ved at gøre sig så meget ud til bens med sine venner i Blå Blok, at det potentielt kunne betyde. True ham som statsministerens kandidat. Ja, ikke? Ja, vi har taget hul på, og her tager vi i øvrigt virkelig hul på. Jeg har åbnet en klap i Henrik nu, han kan blive ved med at tale på den her. Det gør vi altså ikke mere lige nu. Så meget om den sag. Og så skal vi bare ganske kort omkring de forbandede priser og den forbandede inflation, vi snakker om til at begynde med, Henrik. Der kom en form for nyhed i ugens løb, tror jeg det var, at fra vist nok Salling Group, at nu kommer der et stop for prisstigninger på udvalgte varer. Hvem er så det? Ja, det er Salling Group, som blandt andet ejer Føtex og Bilka og sådan nogle ting. Og de siger så, Salling Group, at de vil skære ned på en række varer. Salling Group oplyser, at basisdagligvarerne blandt andet vil dække over hakkekød, smør, mel, mælk, havregryn med mere. Det, de vil gøre, Henrik, er at fastfryse priserne. Og det er måske ikke noget, de gør, at det ene er kærlighed til befolkningen og befolkningens økonomi, men også fordi det kan være meget godt, skal vi sige, stunt inden for at føre sig frem, så nogen, der holder med forbrugerne. Men de kan næppe tjene penge på det. Nej, altså jeg noterer mig, at det er på udvalgte varer, og må ikke der er princippet med gyngerne og karusellerne, så det, de ikke tjener på smør og mel og hakket kød, det tjener de så andre steder. Ja, men det, jeg kunne ikke være med at lægge mærke til det på et tidspunkt, hvor det eneste, vi læser om det er, at butikkerne hæver. Men det er jo rigtig set af dem, altså, og som, skal vi så kalde det stunt betragtet, det, vi sidder og taler om det her, og det, jeg tror, som vi var inde på i indledningen af udsendelsen her for en times tid siden, at de her prisstigninger virkelig er noget, der fylder meget. Ja, det går ondt. Det gør det. Så meget om det. Nu skal vi snakke om hovedpinepiller. Det vi ved, det er, at der er flere og flere børn og unge, der misbruger paracetamol, Henrik. Og det er indholdet i for eksempel panodiler og andre lignende smertestillende midler, som vi tager mod hovedpine og den slags ting der, eller lettere febertilstande, hvis vi skal have det lidt bedre. Og vi ved også, at... Og når jeg nævner det her, så er det fordi, Henrik, for en 3 uger siden,
der sad vi ved det her bord og konstaterede i en ny stor landsdækkende undersøgelse, at der synes at være en betydelig psykologisk, psykisk mistrivsel blandt yngre mennesker, som vi måske overser, især blandt yngre kvinder. Det her kan hænge sammen med det billede. Vi har faktisk en tal på, hvor mange indlæggelser der er på det her. I 19, altså for 3 år siden, blev 156 mennesker under 18 år indlagt med en forgiftning af paracetamol. Det steg året efter til 173. Året efter i 21, 294. Forløbig i år er vi oppe på 70, og det stammer fra Rigshospitalet, Odense, Hospital og Region Midtjylland, som Berlingske har fået indsigt i, men det er alene børn, der er indlagt der. Og tallet fra hele landet kan således være højere. En af lægerne på området, Claus Birkelund, har sagt til Berlingske følgende. De unge mennesker, vi ser, som kommer ind med en overdosis af paracetamol, er typisk unge mennesker, der har oplevet noget af deres liv, som gør, at de er i mistrivsel. Børnelægen nævner eksempelvis ensomhed, manglende evne til at opfylde krav fra forældre, skole, omgangskreds samt psykisk sygdomme. Han oplyser, at en del af de tilfælde, hvor børn indlægges med forgiftninger fra en overdosis af smertelindrende produkter, er der direkte tale om selvmordsforsøg. Er det noget, der kommer bag på dig? Er du klar over, at der åbenbart er en betydelig mistrivsel? Psykologisk mistrivsel. Det synes jeg, man har læst om. Ja. Jeg har det heldigvis ikke inde på livet selv, men jeg har da alle mulige grund til at tro, at der er rigtig mange, især unge mennesker, der mistrives. Måske også fordi, at der er nogle ret blodige krav derude til, hvordan man skal tage sig ud. Ja, perfektionen. Perfektion og sådan noget. Så det undrer mig egentlig ikke. Det undrer mig til gengæld, at det så er hovedpinepiller, at man griber til. Men det er selvfølgelig det, man har ved hånden. De helt unge kan jo ikke købe dem. Man skal vist nok være 18 for at købe dem. Ja, og man kan jo kun købe 20 gange, medmindre man får en recept fra sin læge. Ikke? Men man kan jo samle sammen over natten og tage lidt fra forældrenes skabe og sådan noget der. Jeg har indtryk af, at det er, hvad Julie har gjort, Henrik. Nu skal vi hilse på Julie Black Nielsen. Julie, er du med os? Ja. Goddag, Julie. Tak, fordi du vil bruge din tid på Henrik og mig og andre DC'er til DK4 lige nu. Og Julie, når vi ringer til dig, så er det fordi, du... vi kunne læse i Berlingske forleden, jeg tror, vi har artiklen, vi kan putte på her. Julie gik i bad, inden hun slugte en håndfuld panodilpiller. Jeg ville gerne have, at mine forældre skulle finde mig ren. Altså, at det skulle være... Ja, hvad skulle det egentlig være, Julie? Hvad tænkte du? Hvad betyder det, at dine forældre skulle finde dig ren? Hvad betyder det? Jamen, jeg ville ikke have, at de skulle finde mig, mens at jeg var helt beskidt. Når man er psykisk syg, så går man jo ikke op i, hvordan man ser ud. Jeg ville gerne have, at de skulle finde mig, mens jeg var pæn. Og de skulle finde dig som død? Ja. Vi har tilhørt så kaldt dig selvskader på skærmen, eller tidligere selvskader. Julie, før vi når frem til panodilerne, hvad førte dig hen til den tilstand? Hvad har du fejlet? Jeg har lidt af anoreksi i meget slem tilstand. Ja. Sig mere om det. Jamen, jeg havde jo lidt af den der anoreksi, en spiseforstyrrelse, som gør, at du har ikke lyst til at spise noget, fordi du bare gerne vil være tynd. Du har den her krop, du går efter, og du har de her mål. Sådan en stemme i hovedet, der fortæller dig, at du må ikke spise. Du skal være tynd, du skal se dine knogler. Du har spiseregler. Du skal spise sådan noget flydende med en lille ske, fordi så bliver vi hurtigere mætte. Jeg kan lige sige, mens du fortæller det her, har vi tilladt os at bringe nogle billeder, som du har sendt os, bare så folk ved, at det er dig, vi ser på de her billeder, at det har været okay for dig, at vi viser dem. Jeg kan ikke sætte mig ind i, hvordan det må være at have sådan noget. Og jeg skal heller ikke overhovedet påstå, og det tror jeg ikke Henrik vil her, at vi forsøger at gøre os kloge på, hvordan en ung kvinde, som du ender i den situation. Har du haft overskud til at analysere, hvorfor du ender med at få en spiseforstyrrelse? Jamen, jeg tror lidt, det er på grund af alle de
man har, altså der er så mange, der ser så perfekt ud, specielt på de sociale medier. Og vi unge ser jo meget op til det. Og jeg fik jo min spiseforstyrrelse lige der i puberteten, hvor man begynder at udvikle sig lidt mere. Og Julie, du er lige nu meget bekendt ved at færdiggøre folkeskolen, er det ikke rigtigt? Hvad? Du skal ud af 9. nu. Nej, jeg har slet ikke taget min 9. klasse. Nå, det har du ikke. Nej. Nå, okay. Det, der sker den dag med panodilerne, hvad er det? Kan du fortælle os, hvad der sker den dag? Jeg var faktisk lige kommet hjem fra en fest om morgenen, hvor jeg havde været ude med alle mine venner, og så tog jeg et bad og valgte, at i dag, det var dagen, at jeg skulle tage mit liv. Jeg skulle ikke begynde i det nye år levende. Du synes ikke, du kunne holde det ud? Eller hvad følte du? Nej. Jeg kunne ikke holde noget ud mere. Virkelig. Jeg havde ingen følelser i kroppen. Jeg kunne intet mærke. Jeg kunne ikke mærke glæde. Og så skaffede du dig, forstår jeg, en håndfuld eller to panodiler. Hvor fik du dem fra? Det gjorde jeg. Jeg fik nogle af dem inden fra psykiatrisk afdeling. Og så har jeg samlet nogle fra min forældres skab af. Mm-hmm. Og hvad gjorde du? Tog du en håndfuld? Jeg tog en håndfuld, ja. Du må undskylde at spørge meget detaljeret, og jeg har fuld respekt for det, hvis du kan lyst til at svare på det. Har du tal på, hvor mange du tog? Jeg har ikke noget præcist tal, men jeg ved i hvert fald, at jeg har taget over 20. Hvad skete der så med dig, da du har taget dem? Den første time efter, jeg havde taget dem, der var der faktisk ingenting. Men så begyndte jeg at få kvalme, og jeg var virkelig svimmel. Og så efter en 3 timers tid, så begyndte hele min krop at brænde, følte som om sådan indvendigt, som om at alt det ætsede op. Og så tænkte jeg, at jeg må gå op og tage noget at drikke, for der var måske ikke nogen hjemme. Eller det var der, men de sov nok. Mm. Men så stod min mor så op i køkkenet, og det brændte alt for meget. Faldt du om? Det gjorde virkelig ondt. Ja, jeg besvimede min mors arm. Og kom på sygehuset, selvfølgelig. Ja. Ja. Og nu skal jeg ikke plage dig mere om dit privatliv, men vi er meget taknemmelige for, at du vil give os det her. Men du skal selv sætte grænsen for, hvad du vil fortælle. Det sker for dig, det her. Det er selvmordsforsøg. Du er desperat. Du har ingen følelser. Du har fortalt os, sådan som jeg oplever det. At du har en tomhed indvendigt. Sådan hører jeg dig. Men i dag sidder du der og ser sol ud og klar i hovedet. Hvad er der sket siden? Ja, da jeg havde taget med en overdosis, så var jeg jo indlagt til marts måned. Uh-huh. Der var indlagt 3 måneders tid, og så røg jeg hjem og prøvede på et forsøg mere. Og blev indlagt, og sådan fortsatte det egentlig et godt stykke tid. Men lige pludselig så følte min mor min lillebror, og så lovede jeg ham, at jeg ville kæmpe. Nej, det er fint. Det mener du selv gjorde en forskel? Jeg synes, det gjorde en forskel, fordi at jeg lovede den her lille dreng at kæmpe for ham, at jeg så nogle gange tog et skridt frem og tog tilbage. Det var, hvad det er. Men jeg står her stadigvæk den dag. Ja, det gør du. Hvordan har du det i dag, Julia? Jeg har det helt fantastisk. Mm. Jeg går på FGU for at tage min 9. klasse, som jeg jo aldrig har fået taget på grund af min indlæggelse. Og jeg har en plan for livet og en familie, der er mega støttende. Jeg ved ikke, om du hørte det, jeg fortalte Henrik, at for nogle uger siden sad vi her i den samme udsendelse og konstaterede nogle tal, som viser, at mange unge og yngre mennesker, især yngre kvinder, generelt... Nej, ikke, jo, en del føler, skal vi sige, psykologisk modstand i livet. Udtrykker selv en mistrivsel på den psykologiske side. Og så sidder sådan nogle gamle knakke som os, og kan ikke forstå det, fordi vi har skabt det verdens bedste samfund, og vi synes jo, det er nemt at være barn i dag i forhold til det, at vi skulle kæmpe os igennem livet. Men det er det åbenbart ikke. Og jeg sidder og tænker på, hvad er det, vi voksne, eller det her samfund, eller medierne, eller sociale medier, hvad er det, vi gør, der har fået dig og andre, ikke mindst unge kvinder, til at havne i den situation?
For mit vedkommende, så var det de sociale medier, der var alt for meget, vi unge skulle se ud som. Der var den her perfekte kropstype, vi alle sammen skulle have, og man blev virkelig set ned på, hvis det var, man ikke så ud som dem. Så det betød noget for dig at få en anerkendelse for noget, ja, som de sociale medier havde opfundet? Ja. Mm-hmm. Hvad tænker du, Henrik? Jamen, jeg synes jo, det er en meget stærk historie, vi er vidne til her, og jeg glæder mig også over, at Julie er videre og har det godt og tror på livet. Men altså, det gør jo indtryk, at de her krav derude, ikke mindst på de sociale medier, de kan have de der konsekvenser. Ja. At unge mennesker med livet foran sig føler, at det er det eneste, man kan gøre, og sige farvel til det allerede nærmest inden de er gået i gang. Det er jo forfærdeligt. Jeg synes, at det vil klæde os mest, Julie, hvis vi bare takker dig, fordi du har fortalt os, hvad du har været igennem, og så skal vi to jo ikke sidde og kloge os på, hvad man kan gøre ved det. Det må andre gøre. Vi takker dig, fordi du har haft det mod til at stille dig frem og fortælle det her. Nu vil vi have fået at vide, at der er andre end dig, der har misbrugt de her paracetamoler, som det hedder. Selvfølgelig. Julie, god dag til dig, og til din lillebror i det mindste også. Hej, hej. Hej. Ja. Det var Julie. Det var Julie. Og jo en dejlig historie. Et eller andet sted, sådan som det er endt. Ja, jeg skal passe på ikke at blive for men det går indtryk, altså et godt indtryk på mig, det sidder sådan helt menneske. Ja. Afslappet, fortællende, klar i hovedet. Reflekteret. Ja. Ja. Men, men altså, ja, altså, hvor var det, hvor er det godt, det ikke gik? Vi er godt gået af hende. Ja. Og hende og hendes familie. Vi skal snart runde af, Henrik og jeg. Jeg hygger mig nogle gange med, at i ugens løb slutter med en lille quiz. Ja. Her kan man vinde. Nu har vi lige hørt, at flasker bliver dyrere, så jeg tænker bare, at du kunne vinde 10 tomme flasker. De bliver penge værd. Okay, det, ja. Altså, du får morgenbrødet med hjem. Jeg får morgenbrødet med hjem, ja. Og så 10 tomme ølflasker. Jamen, hvad siger du til, at vi skal gætte et land? Ja, lad os prøve. Og det er, hvis jeg kan finde det her i mine papirer, det er et land, som i dag, den 22. maj, har 50 års jubilæum på det navn, landet fik for 50 år siden, den 22. maj. Før det hed landet noget andet. Mm-hmm. Det var en, så vidt jeg husker, britisk koloni. Vi skal til et land, man nok forbinder med te, elefanter, smukke, brune mennesker. Ja, ja. Så snakker vi før, for 50 år siden, Ceylon, og nu Sri Lanka. Ja, men hvor er det hurtigt. Og selv sådan en søndag formiddag. Det er det. Nej, det der med teen og elefanterne, så hjælp du, ikke? Ja, vi har endda et flag med, at vi kunne vise dig, og det bliver så ikke nødvendigt. Det ser sådan der ud. Der er Sri Lankas flag. Okay. Interessant flag, jo. Sri-lankanske flag. Ja, 50 års jubilæum har Sri Lanka i dag, som under navnet Sri Lanka, tidligere Ceylon. Henrik, tak fordi du brugte tid på i ugens løb. Det har været en udsøgt fornøjelse. Tak fordi jeg måtte komme, Jens. Tak skal du selv. Tak, du. Derude, vi håber, at det har været værd at følge lidt med i, hvad vi har kloget os på om den forløbne uge. For det skal være løgn, så gør jeg det igen næste søndag. God dag til alle jer.